Indsatsleder Morten og hans chauffør er ude at patruljere, da de får en hastemelding. Jamen, vi får indbrud nu på noget, en restauration, der hedder Skipperkron, og vi sætter kursen derudaf for at se, om vi kan være med til at backe op omkring patruljen, der bliver sendt ud. På vej derud, da vi når omkring Amager Landevej, Saltværksvej, der ser vi en hundevogn, der kommer imod os. Og den eftersætter så et køretøj ned ad Saltværksvej. Og det er et køretøj, hvor den formodede gerningsmand befinder sig. 92 er Amager Landevej mod Saltværksvej. Amager Landevej mod Saltværksvej. Særligt bokset 42. Vi følger så efter, og så ser vi så, at på et tidspunkt, så sker der et eller andet med køretøjet, hvor der er sådan, det må have ramt noget, for det, jeg ser, det hopper på en lidt underlig måde. Og så ser jeg, at hundevognen bliver bragt til standsning. Det er nemt at se på grund af blinket. Det holder ind. Og så springer den hundefører ud. Og så ved jeg, at den pågældende har forladt gerningsbilen. Kan vi køre op parallelt? Prøv at se. Ja, skide godt det der, Torbjørn. Så kører vi herop nu. Jamen der tænker jeg, at vi skal se, om vi kan hjælpe hundeførerne. Og det er altså, at vi laver en omkringkørende bevægelse, hvor vi kører op i den anden ende af kvarteret for så at se, om vi kan tage gerningsmanden derovre. Se, om vi kommer ind løbende. Er ikke omkring? Det var satans. Kollegaen var ellers lige i røven af ham. Ja, det sker så det, at gerningsmanden kommer ikke ned til os, så vi kører op i retningen af selve det sted, hvor bilen er blevet smidt, og gerningsmanden, som er undløbet, forsvundet uden blå luft. Prøv at kigge på bilen en gang. Jamen, vi ser efter forskellige ting. Altså, for det første er det en bil, det er brugstjålet. Er tændingslåsen brudt op? Det er den ikke her. Den er kørt med rette nøgle, altså det vil sige den nøgle, der hører til i bilen. Og så ser vi også lidt på sædeindstilling. Det er en forholdsvis lille person, vi har med at gøre. At se på sædeindstillingen. Den er kørt meget langt frem, og det har han ikke kunnet nå at gøre. To barnesæder. Hvis den er stjålet, så er det smadret ærgerligt for den familie. Det er jo lidt et paradoks, hvis det er så, at man bruger samme bil til at køre sine børn i børnehaven eller i skole. Så bruger man samme bil til at køre ud og lave indbrudstyveri. Et sæt er nok. Har du handsker? Kollegaen er henne og aftrække DNA-spor fra forskellige genstande inde i bilen. Det er for at lægge ham fast på selve bilen. Ja, nej. Prøv at se. Allan og hans makker Rasmus patruljerer ved Københavns hovedbanegård, da de pludselig får øje på en person, som er på vej ud over rækværket på den bro, der fører over sporene. Hey, hvad laver du, mand? Jeg reagerer hurtigt, fordi inde i mit hoved der er den her person ved at tage livet af sig selv, simpelthen ved at hoppe ud over den her afsats ned til hovedbanegårdens spor. Sådan laver du, mand. Er du på vej ud over? Kom lige. Der hører jeg en person råbe på os, og det er sådan en person, der er længere nede af den her afsats. Hold kæft, mand. Vi tog kraft, som nu er til livet af dig selv. Hop over. Kom nu. Kom nu for satan. For ligesom at få overstået den her far, der er ved, at han skal falde bagover, så tager vi fat i ham og ligesom fører ham over gulvet ned. Det er da livsfald. Du kan sgu da falde ned foran toget, mand. Kom nu over. Nej, der er rækværk dernede. Hallo? Kan du selv finde ud af at gå over, eller hvad? Ja. Det var da helt ufatteligt der. Og du kommer også herover nu? Ja. Du kommer herover, lurer du med? Vi er da fuldstændig træt af dig, mand. Min kasket er blæst af. Det er alt for skidt. Du er helt væk. Jeg er da ikke helt væk. Jeg er da fuldstændig min fuld pæn. Okay, så er det nødt til, når du har det skidt der. Du er stangstiv, mand. Jeg er da hverken stangstiv eller noget. Du skal fandme da ikke kravle derude over, mand. Hvad fanden tænker du på? Du kan sgu da dø af sådan noget. Prøv lige se, hvor du har gang i. Hold lidt. Gider du at kigge derned? Jeg har kigget derned. Gider du at kigge derned og se, hvor du har gang i? Det er fuldstændig sindssygt. Hvor mange bar har du drukket af? Hvor mange bar har jeg drukket? Du stinker langt væk, mand. Du er på vej ud over en skrand, hvor der kører tog. Der er ledninger. Der er alt muligt pis. Du tager der din ven med, og du har drukket hele havet. Jeg har ikke taget ham med. Jamen, han er der på vej ned, mand. Hvad fanden laver du? Jeg vil bare hente min kasket. Hvad er din kasket værd? Din førlighed. Ved jeg, hvis du har styrtet ned der og ramt nogle af de ledninger, faldt ud foran et tog. Så var jeg død. Ja, er det din kasket værd?
Nej, nej, det synes jeg egentlig heller ikke, det er. Ja, jeg bliver virkelig sur på dem, og det gør jeg, fordi jeg tænker de her tanker med, at det er jo mig som politimand, der skal hjem og fortælle deres forældre, at de falder ned foran et tog i det værste tænkelige scenarie. Så din hat bare ind i hovedet? Ja, okay. Og så røg den derudover, og så synes du lige, du vil hen. Jeg gjorde meget ud af at skille særligt ham, der havde mistet sin hat ud. Det gjorde jeg både fordi jeg var vred, men også fordi de var begge to ret påvirket af alkohol. Og jeg ville egentlig have, at selv når de vågner op med hovedpine næste dag, så skal de stadig sådan kunne huske, at der var et eller andet med, at de fik en skideballen, så de ikke gør det igen. Ja, for mig så var det bare nok min bror. Han synes bare lige, at han er med allerede. Nej, han sagde til mig, lad nu lortet ligge. Og så sagde jeg, jeg kunne godt tænke mig, at jeg lige købte den, og det var min fejl. Selvom der ikke er tale om selvmordsforsøg, så er det sådan en unødvendig risiko, de har taget. I princippet så er det en overtrædelse af jernbaneloven, det de foretager, som vi vælger. I kraft af, at jeg fornemmer ligesom, at de har forstået budskabet, og jeg føler ikke rigtigt, at det vil rykke noget at give dem en bøde, og derfor så sender vi dem videre. Indsatsleder Peter har hele Store København som arbejdsområde. Under dagens patrulje kommer der et opkald fra alarmcentralen. En, der er hængt, så? Der hænger en eller noget ude i et skovområde. Måske er det en menneske, måske er det et dyr. Så derfor så kører vi jo så ud sammen med en patrulje for at se, hvad det er for noget, vi har med at gøre her. Jamen, da vi kommer frem, så har vi en aftale med patruljen lige uden for stedet, hvor det er sket. Og der står så dem, der anmelder på det her. Og så viser de, hvor det er, og så går vi så ind i den der skovtykning. Det er en person, det er jeg helt sikker på. Fuldstændig. Hun reagerer der meget voldsomt. Mens Kim og Søren er ved at afslutte en mindre sag, bliver de pludselig kaldt ud til en bar, hvor der er ballade med nogle tilsyneladende narkopåvirkede gæster. Der er nogen, der er efter nogen et eller andet sted. Og så vi er næsten fremme mod talenskifter. Lige bliv her. Kom lige herind. Hallo! Da vi stiger ud, så er der en person, som forsøger at forlade stedet. Han bliver hjulpet på vej af en ung pige, som skubber ham hen til indgangspartiet og får ham af vejen. Det var noget mærkeligt noget. Hvad fanden tænker du på? Hvad mener du? Du skal ikke tage fat i ham, når vi siger, at han skal komme herud. Vi løber efter ham og ser ham smutte ud af en dør nede i bagenden af lokalet. Og det viser sig at være toilettet. Hvad fanden tænker du på? Få hænder op på lommen. Hallo, jeg hører jo brugende nu. Da Søren får låst døren op, så var det helt tydeligt, at han har skyllet narko i toilettet. Hallo, jeg gør ikke modstand. Nej, men du skyllede narko i lokummet. Jeg er ved at tage en bukse. Stop noget af. Jeg kan op og køle hjemme. Ja. Må jeg tage en bukse op? Eller... Hvor meget stof skyllede du ud, spørger jeg dig? Der var i hvert fald under 0,4. Altså, der var skyllet til en streg eller to. Har du styr på ham der? Du går væk herfra. Gå væk herfra. Gå væk, siger jeg til dig. Ikke også? Gå væk. Jo, du skal ikke sige psykopat. Undskyld, men det er bare fordi, at du går. Det bliver anholdt for. Det bliver anholdt for. Hvis de begynder at kalde os skældsord, og vi bare accepterer det, så eskalerer det, så mister de fuldstændig respekten for os. Så vi er nødt til at stoppe dem allerede første gang, de kalder os noget grimt. Hvordan kommer mig her? Vi går rundt på to måder, der er mig her, ikke? Vi kan sigte dig her.
Sig mig for hvad? Undskyld. For at sige psykopat. Jamen det må du også undskylde. Jamen, det bliver sigtet for. Hvis, nej, men prøv at høre. Prøv at høre. Vi går rundt her. Ja. Så skriver jeg en bøde til dig her. En bøde til mig. Ellers bliver du kørt ind. Jamen, en bøde for hvad? For at sige psykopat. For at sige psykopat? Ja. Hvad sker der, mand? Hvor slemt er det, altså? Det er ulovligt. Hvor fucking nærtagning kan man være? Altså, hvad sker der? Okay, vi kan ikke snakke sammen. Nej, prøv at høre. Vi kan ikke snakke sammen. Prøv lige at høre. Det kan vi åbenbart ikke. Jo. Hør efter nu her. Jeg hører det. Jeg sigter dig for det her. Mm. Kan du opføre dig ordentligt, så slipper jeg dig her. Ja. Eller så bliver du kørt ind. Ja, jeg kan godt opføre mig. Jeg ved ikke, om du får styr på dem der, og forholder dig i ro. Det gør min gæstevagt. Hva? Og hvad for noget narko er det, du har skyllet i toilettet? Kokain. Er du stofmisbruger så daglig, eller er det kun i weekenden? Det er godt nok. Det er virkelig, virkelig, virkelig sjældent. Men er det alt smart, synes du? Nej. Smut med dig. Det vil sige, du skal ikke gå ind der, du skal gå væk herfra. Ja. Så bortviser vi dem fra stedet. Og så vil jeg lige have en snak med hende, den unge pige, som har hjulpet ham med vejen. Gider du godt lige komme herind en gang? Dig, kom herind. Mig? Ja, kom herind, ellers kommer jeg hen og henter dig. Hvad bilder du dig ind at tage ham der med ind? Da hun ser os, der tager hun fat i den unge fyr her og næsten trækker ham hen til døren, og det er helt tydeligt, hun er klar over, at der er et eller andet i gære og forsøger at få ham af vejen, inden vi får fat i ham. Så hun er vel vidende om, at han har narkotika på sig. Undskyld, nej. Du får et forbud, du skal ikke komme ind på det. Nej, der skal du køre på mig. Hvem er? Fordi jeg ved ikke, hvor det er. Farvel, gå med dig. Lad være med du skal det. Gå. Hvad vil du gøre med mine nøgler og mine ting? Det vil jeg ikke gøre noget med. Gå med dig. Nej, ikke noget. Ikke noget. Prøv lige at høre en gang. Du får lige nøjagtigt 2 minutter til at gå herfra, så bliver der indholdt, fordi du er beruset. Og ikke efterkommer, hvad jeg siger til dig. Jeg kører ikke på cykel, beruset lige nu. Forstår du, hvad jeg siger? Og jeg kører ikke bil, for jeg har ikke noget kørekort. Og hun står lige og tænker over tingene, og det virker som om, at vi er nok nødt til at tage hende med, da hun så heldigvis besinder sig og forlader stedet. Gå lige ind og bed ham om at lukke det der sted. Hun må ikke komme ind med jer. Hun er bortvist for i dag. Okay. For det første så er hun ophidset og spiritus påvirket. Hun efterkommer ikke, hvad politiet siger til hende. Og ham fyren, hun kom ind med, han tog stoffer og smed ud i dit toilet derude. Okay. Og kokain også. Det vil sige, at der har været narko inde på stedet herinde. Okay. Det er nok til, at jeg kan lugte. Ham, den unge, der havde narkotika på sig, han får lov til at gå, fordi at beviset det væk. Så vi orienterer tjeneren om, at de er uønskede på stedet, og han ikke må lukke dem ind igen. I en skov har spadserende set noget hænge inde i et krat, men der er usikkerhed om, hvorvidt det er et menneske eller dyr. Indsatsleder Peter og flere andre patruljer er kaldt til stedet. Ja, det er det, vi har haft dagen inden for at komme. Vi kan sådan forholdsvis hurtigt se, da vi kommer tæt på, at det drejer sig om menneske, der hænger fra grenen der. Jeg synes bare, vi skal vende med at tage tassen til noget. Ja, vi lader det bare lidt. Har I fået afhøringer? Ja, vi har, men der er folk, der snakker lidt mange af jer, der har talt. Det vi også kan se, det er, at den person, der så hænger der, har hængt der et stykke tid. Og jeg kan godt forstå, at anmelderen har været lidt i tvivl. Altså, vi har jo set døde mennesker, som har ligget i lang tid. Det kan være svært, hvis man ikke har set det før, så de som finder ud af, hvad pokker er det. Derfor er det kræftemme også mærkeligt, hvis der ikke er nogen, der har set hende, eller ham, eller hvad det er. Vi havde jo lidt svært ved sådan lige at vurdere, om vi havde med en mand eller en dame at gøre, og det er jo den nedbrydning, der er af kroppen, når det er, at folk de dør. Hun rører faktisk jorden. Nej, altså jeg vil sige det sådan, vi er oppe i en eller anden form for alder, hvor at, det er noget, der har hængt et stykke tid i hvert fald. For at sige temmelig lang tid. Ja, men det er inde i sådan en skovtykning. Det er forholdsvis tæt bevoksning, der er rundt omkring. Så hvis ikke lige man har noget at gøre derinde, jamen, så kan det sagtens ske, at personen kunne hænge der i lang tid. Det er ikke noget, man kunne se, når man gik forbi ved stierne, så tæt er krattet. Om det så her, hvis vi er nået lidt længere hen, og bladene begynder at falde af træerne, at det havde gjort, at man kunne se for stierne, det kan jeg ikke lige umiddelbart vurdere. Men vi skal bruge en rustvogn herude, og den må godt prioriteres en lille smule. Lige med 11 skifter. Altså i det øjeblik, jeg ser, personen er død, så kan vi lige så godt rekvirere det, vi kalder en rustvogn. Det har også noget at gøre med, hvordan Falk og brandvæsen, de skal behandle deres biler efterfølgende, når de har kørt med døde i den tilstand, som vedkommende var der. Så tag lige nogle lærebilleder i det snorværk der. Når vi er ude til døde mennesker, så tager vi altid billeder af dem.
Og det gør vi, fordi det bruger de på Retsmedicinsk Institut, når de skal kigge på, hvad er der af skader, at nu i det tilfælde her, der er rebet, det har strammet, jamen, så kan de jo så se på billederne, svarer det til den måde, at vedkommende har den på. Så derfor tager vi billeder. Det er jo formentlig bare tempo. Ja, jamen, det er også, og det kører vi da også om lige her, men vi undersøger lige, om der er et eller andet, der indikerer, at det ikke kan være det. Jeg skal jo finde ud af, hvad er det her, og ikke mindst, så skal jeg jo tænke på, at der sker en forbrydelse. Hvad er det, der ligger rundt omkring? Og det er det, der hele tiden bliver ved med at kredse rundt i min hjerne. Det er, kan jeg finde et eller andet, som indikerer, at her er noget mistænkeligt? Så vi snakker om, at det er et drab i stedet for det selvmord. Jeg ser så, at der ligger et tæppe. Er det noget, der eventuelt kunne indikere, at afdøde var blevet transporteret i det? Og sådan noget? En indbrudstyv er under flugt fra politiet kørt ind i en mur og er løbet fra stedet. Indsatsleder Morten og hans kollegaer undersøger bilen for spor, mens andre patruljer afsøger området. Ja, nej. Prøv at se. Hvad har du på bilen? Ved at patruljen undersøger den, der finder man blandt andet gerningsmandens på med hans kørekort og ID. Men det er jo tankevækkende, at han smider den her, ikke? Altså, og så forsvinder, vel og mærke. Mads, vil I ikke prøve at få noget historik på ham, vi har ID på? For lige at se, om han eventuelt har boet hernede tidligere. Vi spekulerer lidt i, om den pågældende eventuelt skulle have tidligere boet i området, og måske have en nøgle til en opgang, så han har kunne låse sig ind. Og der går vi ind og tager noget historik på ham i CPR-registeret, for at se, om han har boet der tidligere. Og det er ikke tilfældet. Han bor et stykke vej herfra. Vi finder ud af, at bilen er ikke brugstjålet. Rent faktisk så tilhører den faren til den formodede gerningsmand. Og så har han taget fars bil. Kan vi ikke få et telefonnummer på ham, så kan vi ringe ham op og sige, nu kan han godt komme ned? Ja. Det er klassisk udstyr, det der. Vi finder en boldsaks, brækjern, skruetrækker og en lygte. Og så finder vi x antal dot-handsker. Så det må man sige, det er det korrekte setup, når man er indbrudstyr. Han er ned på Timian-stigen. Vil det ødelægge, hvis vi bare triller ind og kigger efter ham, eller vil I have hunden ind? Jamen, jeg går ud fra, at hunden er nede i området. Ja. Vi bliver ved med at søge, fordi vi erfaringsmæssigt ved, at mange gange så ligger gerningsmanden og trykker sig i området. Og på et tidspunkt, så begynder han at bevæge sig igen, og så har vi en chance for at få ham. Jamen, vi så dig på vej ud af bilen, ikke? Du er ude af bilen og efter ham, ikke? Først, og så er du inde efter hunden, ikke? Eller hvad? Jo, jeg ryger ud af bilen, og så lukker jeg min hund ud. Ja. Hvor forsvinder han hen? Han løber til venstre. Nede ved Timian-stien dernede, ja. Og så er han bare væk. Og der har min hund plus på ham. Ja. Og så slipper han ham normalt, ikke? Nej. Eller, han er ikke færdig. Nej, det er, men han har set ham. Mm. Og så kommer jeg rundt, da jeg kommer rundt om hjørnet, så er han bare som sunket i jorden. Jeg var helt sikker på, at ham havde jeg. Ja. Han er så tæt på at påkøre et træ derhenne. Okay. Og han tager fuldstændig bilen. Han prøver at rette op, og så får han sgu reddet bilen. Og så humper han herinde. Ja, og så hopper han bare ud af bilen, mens bilen den fortsætter stille og roligt. Hundeføren han kommer hen og fortæller mig, hvad han har oplevet, og det er klart, at han er ærgerlig over, at det lykkes gerningsmanden at undslippe. Men det er den slags ting, der sker. Han må være hurtigt til bens. Ja, det må han jo holde. Vi kører igen, Anders. Ja, så lås den af, og så markerer den med gang minestrimmen, så folk de kan se, at vi har været her. Okay, godt. Vi ses derinde. Han har enten været dygtig, eller også har han været heldig, og så har han sluppet væk. Men vi skal nok få ham. Og han får også en fortjent straf for det, han har lavet. Det er sådan, at forsøg straffes lige så vel, som hvis det var fuldbyrdet. Vi skal ind og have en kop kaffe. Ja. Får vi gerningsmanden, så tager vi også ham med ind og giver ham en kop kaffe. Han må også fryse. Der er noget med, der er noget vejensnævring, og du kommer inden fra byen af. Spørgsmålet om det ikke er det, der har forårsaget balladen. Jeg skal først. Den danske mentalitet. Ja. Under patrulje bliver vi sendt til et færdselsuheld, flugt. Og færdselsuheld, flugt forstås sådan, at den ene part ville stikke af fra det her færdselsuheld. Kort efter får vi så at vide, at de to parter faktisk holder ved Mågevej i Borupsallé. Og der kører vi så ned og tager kontakt til dem. Ja, de holder der. Ja, godt sat. Kan du se, det var på grund af vejensnævring.
åbenbart ikke kan blive enige om tingene. Da vi kommer frem til stedet, så er det tydeligt, at de to parter ikke har særlig meget lyst til at tale med hinanden, og har egentlig ikke rigtig udvekslet nogen generaler eller gjort noget som helst. Og det er jo selvfølgelig fordi, at de begge mener, at det er den anden, der har skylden. Der er sket det, at jeg kører i bane 2, ja, og han kører i bane 3, og her er der vejarbejde. Ja, ja. Og så kører jeg stille og roligt, og så, lige, så følger trafikken, som jeg skal, og så begynder han at møve sig ind, og så kan jeg ikke komme over i den anden vejbane. Og så rammer I sammen. Og så rammer hans trailer i min bil. Og så, hvad hedder, så kører jeg efter ham, og så vil han ikke stoppe, så kører jeg ind foran ham, og derfor går vi herhen. Okay. Og så siger han, at det er mig, der skal holde tilbage, og jeg har møvet mig frem. Det kan jeg jo ligesom ikke gøre, fordi jeg kunne ikke engang være nogen steder. Nej. Har I snakket sammen, eller? Jeg ved ikke, om man kan kalde det at snakke. Nej, okay. I har råbt måske? Ja, på den nærmeste. Ja, okay. Hans forklaring er, som han vil jo køre lidt længere frem og holde ind til siden, så de kan snakke om tingene. Og det misforstår, eller den anden tror, at han vil stikke af fra stedet. Det er vi jo ikke på talefod overhovedet, fordi at han siger, at det er mig, min fejl, og fordi at han vil køre. Men jeg har forklaret. Ja, selvfølgelig. Og så siger han, så må vi få jer til at hjælpe os. Når de så begynder at være uenige om tingene, så bruger de politiet som løsning. Og så skal vi komme og gyde olie på vandene, så ligesom parterne kan blive enige og få forklaret tingene. Der er ikke nogen skader på noget andet, vel? Nej, det er kun fint. Okay. Synes generelt, at danskere har en utrolig dårlig trafikkultur, viser utrolig dårlig hensyn til hinanden ved at vige og lige give lidt plads for hinanden, lade nogen slippe ud fra en sidevej og sådan noget. Det synes jeg generelt, vi er dårlige til i Danmark. Det er jo ikke verdens største færdsuheld. Det er sådan et, der sker 10.000 af i København om året. Ikke? Så det, der er i det, det er, hvis I kan blive enige om det og udveksle generaler, så laver vi en registrering på vores døgnrapport om, at vi har været herude. Så hvis du er indforstået med, at hun får dit navn og forsikringsselskab og bilnummer, og vice versa, så laver vi en registrering. Selvfølgelig er der en overtrædelse, hvis man laver et vognbaneskift og rammer hinanden. Men vi vurderer, at det er så ringe karakter, at det ikke er noget, vi vil skrive en rapport om, og bliver enige om, at de to parter bare skal sørge for at få byttet generalier, så de kan anmelde det til deres respektive forsikringsselskaber. Og så blander vi os som udgangspunkt ud af det, medmindre der også er en masse tilstede. Godt. Den optimale løsning i denne her var, at de var kørt ind til siden, de havde snakket sammen og havde udvekslet de her generaler, og så havde de hver især havde kontaktet deres forsikringsselskab, uden at politiet overhovedet var blevet involveret i denne her lille bitte sag. Fordi selvfølgelig kører vi ud til det, hvis det er aktuelt, men vi bruger meget tid på det, og som kunne bruges på noget mere presserende. En hængt person er fundet i en skov, og indsatsleder Peter prøver at finde ud af, om det kan være en forbrydelse, der ligger bag dødsfaldet. Derfor ser han nærmere på et sammenrullet gulvtæppe, som ligger på skovbunden. Jeg ser så, at der ligger et tæppe, det er puttet ned i en sort sæk, noget af det. Er det noget, der eventuelt kunne indikere, at afdøde var blevet transporteret i det og sådan noget? Man kan også sige, at den krop kan ikke være derinde ved det. Er vi enige om det? Vi er enige om, den krop der kan ikke være derinde, hvis man skulle have brugt det som transporten. Det er det for småt til. Der var stor forskel på i forhold til den måde, det var rullet på, og så om afdøde der kunne have ligget inde i det. Så det får jeg så også overbevist mig selv om, at det har ikke været brugt til det. Men altså, jeg vender da tilbage til det flere gange, og sådan ligesom går og vurderer det. Hvad laver et tæppe der? Men brugt til transport afdøde, det synes jeg ikke, det passer til. Da vi så får fat i rostvognen fra Falk, så skal de jo finde ud af, hvordan gør vi det her bedst. Både etisk, men også hvordan får vi afdøde skåret ned og få pakket vedkommende rigtigt ind. Så afdøde kan blive transporteret på Retsmedicinsk Institut til et ligesyn, der så skal holdes derude efterfølgende. Og de har redskaberne, de har de tæpper og de ting, der skal bruges til at pakke ind en død en, der har hængt et stykke tid. Og der skal man sådan behandle det lidt mere tillukket, end man måske skal med en, der er lidt frisk. Jeg ligger på her. Hvis vi bare skærer den op, altså det, du kan også se, om du bare kan åbne det. Det gør du fuldstændig som selv løst, ikke?
Hvis Tina, så tag den ud i lyset, hvis det er det bedre. Jamen, det tror jeg ikke. Jeg skal bare ikke så godt nok, hvis man lyder på den der skolen. Peter og hans marker Thomas kører netpatrulje på Amager. Hvem valgte du sig at være involveret i et færdselsuheld? Nej. Den bil, som har påkørt dem, den sidder der en telefon, som skulle være lidt voldsom, måske noget kamp. Under patrulje, der jeg hører som med et halvt øre, at der er sket en færdselsuheld. I det er en af vores andre patruljevogne under en form for eftersættelse er blevet påkørt af en anden bil. Og nu står de så med en anhold for noget spirituskørsel. Og inde i den her varebil, der sidder der en form for kamphund, som man heller ikke rigtig lige ved, hvad man skal gøre ved. Sådan en sker der. Nej. Det koster ad med en kok her, det her. Hvad sker der? Han holder op i krydset op ved England fra Amagerbrogade. Op midt på cykelstien. Så går vi hen til bilen. Der holder den stille. Der kommer to spritstive personer ud fra kiosken. Den ene forlader stedet. Ham her, han bliver. Vi giver ham en p-stift. Vi kan ikke bevise, at han har kørt den. Ingen har set, hvem der har kørt den bil der. Vi citerer ham. Han har ingen bilnøgler. Så lige pludselig, så møder vi ham. Kørende. Hvor vi sætter blå blinke udrykning på, og han gasser bare op med ekstans. Og så den bil, der holder derinde, den spærrer ligesom hans vognbane, fordi han kører inderst. Han bremser sig og forsøger at køre bagom. Og der laver han så de skader der på vores. Og han slitter med sin vand. Da vi kommer frem der, bliver vi ret hurtigt sat ind i sagen af vores kolleger. Men jeg kan så høre, at der er en mand, der sidder inde på bagsædet af patruljebilen og sådan råber lidt op. Og så er det så, at jeg kan se den her hund, som sidder inde på forsædet af bilen. Men I har ikke set noget på, at den skulle være aggressiv sådan rigtigt, eller hvad? Hun er den forsøgte at hoppe op af mig, da vi trak ham ud af bilen. Jeg kigger lidt på den her hund, og jeg kan godt se, at den ser sådan lidt utryg ud i situationen, fordi den kan jo fornemme, at dens ejer er væk, og mange af den slags hunde er søde og rare, men altså, det kan man aldrig vide, når man står overfor den. Så man er selvfølgelig meget påpasselig med, hvad man gør, når man står overfor sådan en hund. Er du sød? Er du sød, eller hvad er du? Man ser jo desværre, at der er mange unge mennesker især, som ødelægger de her stakkels hunde, således at de bliver opdraget til at være rigtig aggressive. Og derfor hører man jo om de her grimme hændelser, hvor de bider børn og så videre. Hvad er du over til? Hvad så? Er du sød nok? Så slapper du selv af! Vil du med at røre min f***ing hund? De f***ing luder, mand! Hvad laver du? Vil du røre min hund før? Skal jeg fandme ikke kiske alder, du? Vi får en anmeldelse om en psykisk syg person, der er på Nørreport station ved metronedgangen og opfører sig aggressivt. Jeg står nede ved cyklerne dernede i noget grønt tøj. Ja. Vi kan ikke undgå det. Der er noget bagved. Længere herover. Da vi løber frem imod ham og ser ham, der kan vi straks se, at det er en, vi før har haft fat i. Det er en person, der før har været i kambolage og slagsmål ved politiet, og vi kender ham som en psykisk syg og ustabil person. Hey, hey, hallo. Det er politiet. Frem med hænderne lige nu. Frem med hænderne. Kom nu, smid den cigaret der. I det her tilfælde, så er det værste, der kan ske, det er, at han har et andet våben, som han kan finde på at bruge imod os. Og det er også derfor, jeg beder ham om at vise os hans hænder, da vi kommer frem. Hold CD31 skifter. Prøv så også en anden hold CD31 skifter. Nu skal du stå og stille. Få mig lige ned og læg. Få ned og læg. Ned og læg. Kom så der. Prøv lige at høre, hvad jeg siger til dig. Kan du ikke lige finde ud af at samarbejde nu? Jo. Tak for det. Prøv så også en anden hold CD31 skifter. Det er det værste at slås med psykisk syge personer, for de har ikke de her smertegrænser og mentale barrierer, som langt de fleste andre har. Og så kan det bare gå helt galt. Så derfor bliver vi altså nødt til at være temmelig offensiv overfor ham. Frem til det tidspunkt, hvor vi styrer på ham. Jamen, hvad er det, der sker med dig i dag nu? Jeg har ikke gjort noget. Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Hvorfor ringer det heller København så? Jeg ved det ikke. Nej. Så er der med hen i bilen, ikke? Så må vi finde ud af, hvad der sker. Så går du bare sammen med os. Er du helt væk i dag også, eller hvad? Jeg gør ikke noget. Jeg sidder rart, mand. Så står jeg af. Charlie, den 31 vil der en anden hold. Nu skal du følge med. Jeg har ikke gjort noget, mand. Ind med dig, mester. Ja, rolig. Ja, helt rolig. Ind med benene også. Kom, ind med benene. Ja. Ind med benene. Jamen, så ind med benene. Hvem elsker det? Ind med benene, kom nu. Vi fører ham over i vores patruljevogn og får ham placeret på bagsædet. Han får sikkerhedssele på, og Rasmus bliver ved ham.
Og imens der tager jeg kontakt til nogle vidner og får og laver en afhøring af dem. Han er ekstremt pågående. Hvordan? Ekstremt pågående. Meget pågående, meget opryddet for børn og så videre. Og så børn? Ja, ja. Der var en fyr herovre med sit barn, der måtte... Altså, han stod virkelig og prøvede at forsvare sig. Ikke? Altså, de var ikke over os. Nej. Han har ikke rørt nogen fysisk. Okay, nej, nej. Ja. Altså, han går tættere på, end vi to står nu. Ikke? Okay, okay. Og så siger eller råber ting? Ja, han råber. Ja. Okay. Jeg hørte også med teenagepiger, de ville ikke med bussen, fordi han stod derovre. Ikke? Vi har for at se, at de her personer lige finder på at sparke ruderne ud i vores patruljevogn, eller få åbnet en dør og flygte med håndjern og lignende. Og derfor så bliver vi nødt til at afsætte Rasmus til at sørge for, at han ikke laver noget ballade eller flygter. Okay. Er det stille og roligt, ikke? Vi er der så. Jeg gider ikke løbe nu mere. Vi vil ikke med liv. Uffe, jeg er ikke blevet med. Jeg er 30 lort. Elsker jeg. Jeg gider skid. Nej, men hun er ved læge, så kan jeg da se, at der er et eller andet galt med dig. Jeg får ikke noget. Hvis du spørger ærligt, jeg svarer dig ærligt. Jeg får ikke en skid. Vi er helt sikre på, at han ikke har det helt godt. Og vi er også helt sikre på, at han har psykiske problemer. Ved nærmere undersøgelse så viser det faktisk, at han har en behandlingsdom. Og at han i virkeligheden skulle have været på et psykiatrisk hospital. Og årsagen til, at han ikke er det, er sådan lidt uklart. Det kan der være mange gode forklaringer på. Det er så, kan jeg ikke forstå, hvad du siger. Elsker mig! Min mor bare skrædder, mand! Hvad er det, den behandlingsdom går ud på? Det går ud på, at hvis jeg ikke overholder mine ting og drikke, ja, så skal jeg være det inde i 14 dage. Det hjælper ikke på mig, jo, mand. Nu kommer du med ind på politistationen, så får du lige lov at sætte et par timer derinde, ikke? Okay. Du er jo ikke egen til at rende ud. Mener jeg det? Elsker jeg, mand! Elsker jeg! Jeg har rockerbom! Så er lige på, at jeg hørte ikke, hvad du sagde igen. Jeg har også en rockerbom. Han kommer ind på politistationen, hvor han bliver fremstillet for vores vagthavende. Vi visiterer ham, og vi placerer ham i et detentionslokale. Han bliver tilset af en læge, og den her læge, han vurderer, at han... faktisk har det så dårligt, at der skal ske noget yderligere med ham. Vi kan ikke løslade ham igen. Og hans tilstand gør, at han skal tilbage på det her psykiatriske hospital, og det bliver han. Han bliver indlagt igen. Og altså en så ustabil person hører i virkeligheden ikke hjemme ude i samfundet, og slet ikke et sted som Nørreport Station, hvor der er så mange mennesker, som kan trigge ham, og som kan gøre, altså som ligesom kan udmynde sig til et slagsmål eller et eller andet værre. Hvad laver du? Hvad har han gjort dig, mand? Skal bare slappe af nu. Hvad så? Hvad har han gjort dig? Rør min hund, jeg slår dig ihjel. Der er ikke nogen, der rører en hund, dog. Jeg svarer, jeg slår dig ihjel, kammerat. Det mener du, det tror jeg. Så lad mig røre min hund. Så slap af. Det er dig, der slapper af, ikke? Lad mig snakke med ham. Lad være med at med mig, mand. Du skal slappe af nu. Du lader mig røre med mig. Prøv at høre, vi har styr på det, ikke også? Så rør op før dig ordentligt. Hundens ejer sidder inde på bagsædet af patruljebilen og er meget ophidset over hele situationen. Han er jo meget, i min vurdering, er han meget påvirket af alkohol især, og han vil slå os ihjel, hvis vi rører hans hund. Men trods det, at han er så aggressiv, som han er, så lykkes det rent faktisk mine kolleger at få ham beroliget så meget, at det ikke udvikler sig til yderligere ballade. En beruset og aggressiv bilist har påkørt en patruljevogn. Thomas prøver at holde styr på manden, mens Peter forsigtigt nærmer sig hans kamphund. Da vi forsøger at få den ud, der virker den sådan lidt utryg, og man kan tydeligt se på dens øjne, at den er sådan lidt forvirret. Og så er det jo netop, at hvis den begynder at føle sig truet af alt det her nye, der sker, alle de her nye mennesker, der løber rundt omkring bilen, så er det klart, at så har vi potentielt en fare for, at den kan bringe på os. Så vi overvejer naturligvis, om vi skal få en hundepatrulje ud og tage sig af den, fordi de har bedre tag på hunde, end vi andre har. Der går en halv time, inden der kommer en hund. En halv time? Hvem er den yngste i tjenesten her? Men problemet er, at da vi får en køretid på 30 minutter, så virker det fuldstændig tåbeligt at stå og vente på, at de kommer frem. Så derfor må man på en eller anden måde selv se at få løst problemet. Skal jeg virkelig gøre det? Jamen, jeg vil faktisk lige slukke for musikken, havde jeg tænkt mig. Og meget høj musik inde i kabinen, det kan måske også være noget, der er med til at stresse den. Så derfor så får jeg lige slukket for radioen, så der i hvert fald ikke er den larm mere. Og jeg beder en af mine kolleger om at lige komme over og assistere mig, og det ender så med, at han sætter sig ind og kører bilen ind til siden. Hvad så?
Hvad så, Vose? Du er jo sød nok, hva? Er du vant til at have den her på, eller hvad? I det, at jeg kommer hen med den her hundesnor, så bliver den straks meget mere tryg, fordi den kan jo formentlig lugte, at det er dens egen. Så lige pludselig bliver den meget glad og begynder at love med halen, og så er jeg slet ikke i tvivl om, at den egentlig er meget sød og rar. Og så hopper den så glædeligt ud af bilen. Og vi får den så ind i vores transportvogn, hvor den så bliver genforenet med ejeren, som i forbindelse med anholdelsen bliver transporteret ind på stationen. Kan du ikke sætte dig her? Ja. Når du har opført dig så pænt, så får du lov at få en madras. Her er dine rettigheder. Læs den. Ja, godt. Jeg har ret til at ringe til. Ja, ja, ja. Skipper. Hej. Hej, hej. Hvad så, Vose? Det er ligesom om, du ved, at du skal ind i hundeburet. Jeg må jo indrømme, det er jo ikke de mest fancy forhold, du får. Er du ikke derinde? Jeg synes, et eller andet sted godt forstå, men problemet er lidt, at det skal du faktisk helst. Ikke også? Det er synd for dig, at du skal sidde her, men det er jo ikke din skyld, at din ejer, han har dummet sig. Ved du, Vose? Hver gang man har noget med dyr at gøre, så er det sådan lidt anderledes, ikke? Man ved aldrig, hvordan en dyr reagerer. Men det er jo det, at dyr er jo uskyldige i sådan nogle sager, som deres ejer eller et eller andet roder sig ud i. Og det er jo sådan, at det skal gå ud over sådan en hund, at den bliver bange og utryg og skal sidde flere timer i det her hundebur, når den bare kunne hygge sig sammen med sin ejer. Din hund har det godt. Ja, ja, det gør vi. Vi passer lige så godt på ham som på dig. Indsatsleder Peter og adskillige kolleger er blevet tilkaldt til et formodet selvmord i en skov. Nu forsøger betjentene at åbne afdødes rygsæk for at finde frem til personens identitet. Hvis Tina, så tag den ud i lyset, hvis det er det bedre. Jamen, det tror jeg ikke. Altså, vi prøver at lige få kigget ned i tasken for at se, om der er noget, der kan identificere vedkommende. Men på grund af, at det har ligget ude så lang tid, så var det ikke rigtigt til at skille ad af de papirer og ting, der var nede i tasken der. Så derfor så vælger vi at sende det videre, eller sende det med afdøde til Retsmedicinsk Institut, fordi når det så er tørret lidt op, så kan det være, at vi kan finde ud af, hvad er der i det af papirer og andre ting, der måske kan indikere, hvorfor vedkommende her har været træt af livet til sidst. Og så går der jo en hel masse i gang med hensyn til, nu skal vi jo fundet pårørende til afdøde og informeret dem om, at vedkommende er død, og vi skal så også prøve at se, om vi kan finde noget, der kan indikere, at det måske er et selvmord, og hvordan er vi ledes, så vi kan få fundet ud af, hvad er årsagen til det her. Nu bliver der jo skrevet en rapport omkring det her, den patrulje, der var derude, og så bliver der holdt ligesyn i morgen eller i overmorgen ude på Retsmedicinsk Institut, hvor man så finder ud af, hvad er dødsårsagen. Svarer det til det vi sådan lige umiddelbart det billede, vi havde. Og så overgår det så til vores, vi har en afdeling her på stationen, som tager sig af den videre sagsbehandling, og så på et eller andet tidspunkt, så bliver livet jo så frigivet til familien, som så kan begrave vedkommende. Der kan teoretisk også ligge et brev i tasken, men det må de jo finde ud på RI, hvis det er det. Det, der man tænker, det er, at det er jo sørgeligt, at det ender sådan. Når det er så sagt den ene vej, så kan man også sige, hvorfor gør man det sådan et sted, hvor der kan komme? Altså nu er vi jo så heldige, at det er nogle voksne mennesker, der finder vedkommende. Men det kunne jo lige så godt bare være nogle børn, der var ude og skulle bygge sig en hule et eller andet sted, og så ser de så det syn der. Det vil de jo aldrig nogensinde glemme. Så det er måske også lidt egoistisk ting. Men som udgangspunkt er det jo sørgeligt, at det når dertil, hvor det gør, så man er nødt til at tage sit eget liv. Klaus, er du glad for din far, siden du står der og venter på ham? Hva? Nej, ved dig. Du er dygtig.
Kim fra Hundepatruljen hygger sig med kollegaen Sørens hund, da der kommer en hastemelding. Vi har 30 stykker på samten. Man slår sig ikke, men der er set en gut med kølle derude. 30 mand forsamlet, klar til at slås bispebue. Nå, det er ikke så fælde. Vi er klar. Hotellingen skifter. Det ligner noget vandrelateret, og man har også set køller. Den første tanke, da vi hører meldingen, det er, at der er noget bandeoptøjer undervejs, og der har været flere skyderier nede i det område i forbindelse med bandekonflikten. Hvis er det parkeringsarealet under Bispebuen, eller ligesom de der vælvinger, der er oppe på selve buen, hotellingsskifter? For os, der gælder det om at komme hurtigt frem, og så få sat os på situationen, så der ikke er nogen, der forlader stedet, eller de kan komme i konflikt, eller kamplæse med en anden slagsmål, eller skudder. Der står også en helt flok nede under buen, for samvej siden, hotellingsskifter. Ej, skal jeg blive stående der? Dig derhen, gå, ryk tilbage. Dig, ryk tilbage. Så bliv her. Så er hele flokken, de er nogle af løber, men vi har styr på en flok, der er direkte under buen. Ja, der går det, og I skal komme herover. I skal rykke herover, ellers så slipper jeg hunden. Da vi kommer frem, der er vi overraskende nok den første vogn. Vi venter lige på, at der kommer en gruppevogn frem, og så tjekker vi jer. Jeg laver en lille dobbelt omfatning på dem også, der er her, men vi spurgte den golf frem til lige at tjekke, fordi de er maskeret og lidt fremprovokerende. Flere af dem har synlige skudsikker veste. Den første tank, det er, at der må være et eller andet under opsejling, og da vi stiger ud af bilen, så er der flere af dem, der forsøger at forlade stedet. Tag maskering og sæt dig ned. Tag maskering af og sæt dig ned, og så sprøjter jeg peber på jer. Jeg sprøjter peber på, hvis I ikke sætter jer ned nu. Sæt jer ned! Sæt jer ned, for en besked på! Sæt jer ned! Sæt jer ned! Sæt jer ned! Ind på bilen! Sæt jer ned på jorden! Ned på jorden! Tjenestehundene, når de er ude af bilen, de kan jo bruges bare det, de er der, de gør. Det skaber lidt utryghed i gruppen. De ved godt alle sammen, at hvis de løber, så kan de ikke løbe fra hunden. Fordelen ved, at de sidder ned, det er, at de til dels ikke kan løbe fra stedet, uden at vi kan nå dem, og så at de ikke kan lave udfald mod politiet. I skal tage den der maskering ned! Indsatsleder Gert er på natpatrulje i Nordvestkvarteret. Vi får melding om, at der er ildløs i en bil. Meget ild i en bil. En Mercedes brænder. Ja, det her, og så tænder lige tænder det blå blink i os. Det første, jeg gør, er tanken, når jeg ser sådan en bil, der er, om nogen kan være kommet til skade, om nogen kan ligge i nærheden af bilen. Så bliver vi her. Og så er det næste, jeg tænker på, altså følger den ildsøjle, og det røg kan trænge ind, eller ødelægge bygninger, hvor mennesker kan komme til skade. Jamen, jeg formoder, det er jo påsat. En bil kan ikke brænde så voldsomt inden for bilen, uden den er næsten er påsat. Det vil næsten hæve det. Ingen umiddelbart. Ingen kontakt umiddelbart i mellemskift. Og når en bil brænder, så brænder de nærmeste biler altså også. Det vil sige, en Peugeot, der holder ved siden af en brand, også. Og den bil på den anden side, den holder lidt længere væk, den smelter så. Jeg kan lige over se, hvordan jeg ser ud på den anden side. Og HS situationsmeldingen i ved 11 skift. Og HS vedrørende brandens dærevej. Ingen fare for beboelse. Ingen fare for beboelse. Men den første Zulu Mike, den er fuldstændig udbrændt. Ja, den er påsat og brændt fuldstændig. Den, der står ved siden af, er også færdig. Bilen er brugstjålet, sagde du. Der står en dame med, hvad siger det, hendes bil. Jeg skal lige have fundet ud af. Peter og hans marker patruljerer på Amager midt om natten. I forbindelse med vores patruljering på Amager Boulevard, så bemærker min kollega, at der imod os kommer et køretøj, som kører alt for hurtigt. I går også rimelig stærkt.
Det er den der Clio, eller hvad fanden er for en? Der er det. Når man sådan ligesom besigtiger køretøjet lidt bagfra, så kan man se, at der sidder 3-4 piger på bagsædet. Bilen virker en smule suspekt på en eller anden måde. Det er sådan, hvor vores politisans ligesom siger, at her kunne der godt være noget at komme efter. Og det gik stærkt. Det var det, du sagde? Ja. Hej så. Goddag her. Kører godt. Desværre. Når du siger desværre, yes, så mener du, at du ikke har et? Jeg har ikke noget kørekort, nej. Det er jo ikke så godt. Prøv lige at komme ud af bilen en gang. Har du drukket alkohol? Nej. Der lugter meget af alkohol. Det er pigerne. De lugter af alkohol. Det gør de ikke. Okay. Men det er også fint nok. De kører jo ikke. Men hvorfor pokker kører du, hvis du ikke har kørekort? Jamen, jeg er den mest ansvarlig til at køre lige på nuværende tidspunkt. Okay. Brug de binderne. Giv bare gas. Det er perfekt. Det er perfekt. 0,37. Hvem er det, der er bilen? Det er en kammerat. En kammerat? Ja. Han er noget ældre end jer, ham der er den. Så hvem ejer bilen? Lad os lige få et navn. Ja. Hvem fanden har du lånt den af? Jeg er ikke interesseret i at blande ham ind i det. Jamen det skal du. Er det stjålet? Er det stjålet? Jeg har nøglen til den. Den er ikke stjålet. Nå nej, men nu skal du lige spille lidt med, ikke? Jeg spiller med. Ja. Så jeg lånt den af en, der hedder Yes. Og han siger så, det er hans bil? Han har lige ejerskiftet på den. Men hvad sagde I? Det vil sige, at alle de andre er så beruset, at de kan slet ikke køre. Men det er jo ikke så snedigt alligevel, det her. Ja, det er ikke. Fordi nu slutter jeres tur jo så her. Ja. Nu er turen her. Hvad siger du? Nu er turen her. Ja, det gør den. Han må jo ikke køre. Han har ikke kørekort. Så tager vi sgu en taxa. Ja, det var nok en god idé, men det skulle I nok have gjort fra starten af. Må jeg køre bilen ind til siden herovre? Ja, selvfølgelig. Det er godt. Tak skal du have. I det øjeblik, man låner sit køretøj ud til en, så har man pligt til at sikre sig, at den her person har gyldigt kørekort. Og det vil sige, at har ejeren af køretøjet ikke sikret sig det her, så står han egentlig også til en bødestraf på 2.500 kroner. Har du aldrig taget kørekort, eller er du frakendt, eller hvad? Jeg har været gammel kørekort, og så skulle jeg tage en gammel afsoning her for noget tid siden. Og så hvad sagde du? Så skulle jeg tage en gammel afsoning her for noget tid siden. Og så fik du ikke gjort det færdigt? Nej, så har jeg ikke gjort det færdigt, men jeg skal ikke okay. Gang. Det er bare lige, man skal lige spare lidt op. Jo. Det her hjælper jo ikke rigtig på den måde, du får kørekort på, fordi nu får du en bøde for det her, ikke? Det gør jeg, men jeg er stadig noget. Det er bare lidt dumt. Er du færdig? Eller kom, vi tager en taxa. Kom. Lad os lige få lukket det her side. Hallo. Dybest set er det voldsomt forkasteligt, at man kører rundt uden kørekortet, og derved ødelægger det hele for sig selv og måske også for andre. Og det lærer jeg aldrig at forstå, at man ikke kan tage bussen, eller metroen, eller en taxa. Jeg hedder Rasmus, jeg er 31 år gammel, og jeg har arbejdet på Station City i 6,5 år. Jeg tror allerede fra jeg var helt lille, har jeg haft et ønske om at blive politibetjent. Og det er jo sådan et eller andet sted, den der kliché, at man gerne vil være med til at prøve at gøre en forskel. Og sådan har jeg det egentlig stadigvæk. Jeg vil gerne være med til at prøve at gøre en forskel, om end det er blevet noget sværere. Men stadigvæk så er det ligesom det, der trækker i mig. Jeg synes jo, at vi indimellem har et hårdt job. Vi kommer ud for mange forskellige ting, men man kan så også sige, jo flere år man har kørt på gaden, mere og mere vender man sig til at se de her ting, og mere bliver det selvfølgelig en del af vores dagligdag. Jeg kører til venstre her. Rasmus og hans marker Allen patruljerer på Vesterbro, da en hvid varebil tiltrækker sig betjentenes opmærksomhed. Nej, han ligner bare som en junkie. Vi beslutter at sætte efter køretøjet, fordi mange af de her typer, som kører rundt i bilerne, er påvirket af det ene eller andet. I og med, at der også mangler en nummerplade, så er det endnu en grund til at danse køretøjet. Jeg har været ikke. Nu vil jeg tage køretøjet. Så bliver du sigtet for overtrædelse af færdselsloven, ikke også? Har du noget med dit navn på? Nå. Det er altid vigtigt for politiet at vide, hvem det er, vi står og taler med. Fordi vi aner jo ikke, hvem det er, vi står og taler med, og folk kan jo være eftersøgt. Så må du lige sige, hvad der hedder jo. Du er træt? Ja, jeg er meget træt. Ja, den er også kun 10, jo. Du kan huske, hvad du hedder, kan du ikke? Ja, Patrick. Patrick? Ja, du er født i 72. Ja, det er en eller anden bestemt dag også. Prøv lige at vågne op nu. Tak. Kig lige op. Dato. Ja, så skal vi stå her hele dagen. Prøv lige at komme her.
Sådan der. Stil dig lige der. Og så prøv lige at kigge op. Så vågner du lige op nu. Nu tager du lige alt, hvad du har i dine lommer, og så ligger du der på det sæde. Hvad hedder din kammerat? Hvad? Hvad hedder han? Jeg ved det. Jeg kender ham bare som... Hvor der samler ham op hen, og hvad er det? Hvad er det? Og hvad skal I? Jamen ikke noget. Det er bare en gammel kammerbekendt, som jeg ikke har... Ikke har set i mange år. Nå, skal han bare lige med på at køre en tur. Vi skal lige kigge i den jakke der også. Det gør du godt. Du har ingen sprøjt eller noget, vel? Nej, jeg har mine piller her. Ja. Du virker da også lidt sløj. Jamen det er jeg. Jeg er i metadonbehandling, og så har jeg astma, som er helt af helvede til lige i øjeblikket. Du har altså nogle nålæggende hernede, ikke også? Så skulle du sammen sige til os. Nå, jamen det var ikke, altså... Nej, men det skal du sige til os alligevel. Træd lidt tilbage, så går vi lige hen og kigger. Det er nogle personer, som vi har set nede i området før. Især ham, som sidder på passagersædet. Ham, som fører køretøjet. Jeg tror også, han har færdes i miljøet tidligere, men er så småt på vej ud af det. Det er bare for klamt, mand. Har du fundet ud af, hvornår der er fødselsdag? Hva? Jamen, så vågn op nu. Jeg prøver at trykke ham forskellige steder på kroppen, for ligesom at se, om han reagerer på smerte. Og han reagerer en lille smule, men det er så åbenbart ikke nok til, at han kan huske, hvad han hedder. Kom lige op nu. Nå, der er der liv i dig. Kan du lige finde ud af at fortælle, hvornår der er fødselsdag så? Jeg vil ikke stå her og bruge hele min dag på det her. Hvad så? Patrick. Ja, men jeg kan da næsten ikke være mere rolig. Jeg spørger dig bare, hvornår der er fødselsdag. Hvad har du taget, mand? Hvad? Piller. Prøv lige kom. Kan du ikke lige, mens vi nu lige bruger ventetiden, så samle alle dine sager sammen igen? Nu får du pakket alle de der kanyler og pisselort væk. Ja, prøv så her, det er fordi, du hører slet ikke efter. Hvad hedder du til efternavn? Der er faktisk ikke så meget, vi kan gøre her. Ham føreren kan ikke hjælpe. Vi prøver at få stationen til at søge på det navn, som han får fremstammet. Det er der ikke nogen i Danmark, der hedder. Så vi lader det være ved det, og så lader vi ham, der kørte bilen, følge ham ned til mændenes hjem. Jeg har set mange mennesker, der er væk på et eller andet, men du er der fuld. Stændig blæst. Vi bakker lige bilen hen foran den videre, ikke? Og så må du få dine forældre til at hente bilen her. Ja. Og bare hvor siger du til ned til? Mændens hjem. Mændens hjem. Jamen så går han ind og sidder og sover lidt derinde i en af de stole der. De har sådan nogle kabiner, hvor han lige kan ligge og sove ud, ikke? Kom så. Så skal vi lige ud. Du skal ud og gå en lille tur. Nej, tror du kan det? Hvad? Du skal ned på mændens hjem og sidde lidt. Ja, der er cirka 300 meter. Det er fandme også langt. Ja, for dit vedkommende, der kan jeg godt se det. For os andre, der er det bare en lille smuttur der. At stå over for en person som er så påvirket og stopper, det er jo et særdeles sørgeligt syn. Jeg synes, det er trist, at der er nogle mennesker, der kan komme så langt ud, at de på ingen måde kan tage vare på sig selv. Og hverken kan huske, hvad de hedder, eller hvornår de har fødselsdag. Når det kommer så langt ud som det her, så er det lidt trist, at samfundet ikke kan gøre mere for de mennesker. Jeg har set mange sløje mennesker, men ja, han var rigtig sløj. Det er sgu lige for den første plads. Men det viser sig også, at der går ikke lang tid, inden vi støder på ham igen. Så må du lige sige, hvad der hedder, jo. Rasmus og Allan har standset en bil, hvor passageren var så påvirket, at han ikke kunne huske sit eget navn. Nu er betjentene netop blevet kaldt til kødbyen, fordi en narkoman har taget en overdosis lige ved siden af den samme bil. Med det samme, vi kommer frem, går det op for mig, Allan, at det er den samme narkoman, som vi har fat i. Og igen er han lige så påvirket, som han var tidligere. Jamen, han har vist sig at tage kokain. Han har epilepsi. Jeg ved det, fordi jeg snakker med ham tidligere dag, hvor vi snakker om det. Fik han det dårligt, mens jeg stod, eller hvad? Så gik han bare i kram. Han fikset? Han har fikset for, ja, umiddelbart inden, altså... 3 minutter siden. 4 minutter siden. Patrick? Vi skal have den til livet. Han kramper meget, altså... Inderst inde er det jo ekstremt trist at stå og kigge på et menneske, der har det så dårligt, og så vide ovenkøbet, han selv har været skyldig, at han har det så ringe som det her. Især de første gange, hvor man var ude for den her slags tilfælde, så påvirker det der en. Men i og med, at det bliver en del af vores dagligdag, så lærer man også at tage lidt afstand til det. Tæppe. Vi forsøger at hjælpe ambulancepersonale, hvis vi kan det, og sørge for, at de andre narkomaner på stedet ikke blander sig unødigt. Kender du Patrick? Han mangler ild til hjernen, og derfor er han her til ude af det. Det er slet ikke Patrick, det er... Ja, det er fint. Kan du ikke lige gå lidt væk? Gå lige lidt væk. Hey, gå nu væk, ikke også? Vil du ikke lige trække dig lidt væk nu? Nu har vi sagt, at jeg sætter dig et par gange, ikke? Helt væk. Helt væk. Undskyld, jeg blev fik et flygt. Helt væk. Ja, afsted.
Ambulancepersonalet giver ham en form for modgift, som skulle modvirke den her overdosis, han har fået. Og så tager de ham så med i ambulancen og kører ham på skadestuen. Det her med, at narkomaner de samles, det ser vi tit. Og så samles de i det her tilfælde omkring bilen, og så er det ligesom deres private lille fikserum, som de selv har fået stablet på benene. Og så sidder de der og hygger sig alle sammen. Jamen, jeg ved da godt, hvad du laver rundt i den bil. Altså, jeg ved da godt, hvad du selv laver inde i din bil, når du har en skæld. Jeg sælger intet eller noget som helst andet. Det skal jeg garantere dig for, at jeg ikke gør. Men det er fint nok. Vi ses senere. Jeg skal nok gøre alt for at finde dig igen. Ja, så vend lige lidt. God tur. Jeg ved, at lige så snart han bliver udskrevet, så er det næste, han tænker på, det er at komme tilbage til Istedgade og få sit næste fix. Vi skal rykke herover, ellers så slipper jeg hunden. Sæt jer ned, for I bliver skidt! Sæt jer ned! Sæt jer ned! En gruppe på 30 maskerede unge mænd er samlet under en vejbro på Nørrebro. Kim og Søren er blevet tilkaldt for at holde gruppen i skak med deres hunde. Mens vi bevogter gruppen og holder styr på de unge fra området. Skal vi lige drive dem der væk? Vi driver lige dem der væk. Så ransager beredskabsafdelingen de køretøjer, der er impliceret for at se, om der ligger skyde eller slagvåben i køretøjerne. Vi skal tage maskeringen ned, så gå væk. Tag maskeringen ned. Heldigvis er politiforretningen så langt inde under broen, så vi er forholdsvis beskyttet fra kasteskyt. Men vi holder alligevel øje med, om der er nogen derovre, der er ved at forsamle sig med kasteskyt. Og begynder de at kaste med noget, så er vi klar med hundene til at rykke frem mod dem, så de skaber afstand til os med det samme. Vi har lige været med til at drive en flok ned langs blokkene, altså over mod Lundtoftegade. Jeg ved ikke lige, hvad nummer det er, sådan noget, men det er, hvis du lige har den der ekstra eller to patrulje, der lige sådan holder lidt skarpt på dem. De er også sådan halvmaskeret med nogle tørklæder over næsen og sådan nogle ting, som de er engang. Har I tilladelse til at filme, eller er der nogen overtræder loven, så kan man have tilladelse? De fortæller, at de er i gang med et filmprojekt om noget bandemiljø og skal lave en musikvideo. Problemet er bare, at når man laver sådan en musikvideo, så skal man have tilladelse. Netop fordi, at de maskerede har skudsikker vest på, kan sende forkerte signaler. Hvis du havde skrevet til Københavns Politi, så jeg vil godt lave en musikvideo ned under Bispebuen, der kommer nogle unge mennesker, de maskerede. Så havde vi vidst det på forhånd. Nu kører der folk forbi, og de tænker bare, åh, der står bare en masse med skudsikker vest og maskeret, der opsejler til et eller andet. Derfor reagerer vi, som vi gør. Du har ret. Det skal jeg gøre til den anden gang til. Gruppeføreren fra beredskabsafdelingen, han fortæller dem, at de skal forlade stedet. De skal fjerne maskeringen, og så skal de bare forlade stedet. Flere af dem, de ønsker tydeligvis ikke at fjerne maskeringen, men de siver dog. Det kan jo ikke alle betale, så. Jo, det kan godt være der en. Der er unge i området, som stadig vil stå rundt og gerne kaste en efter os. Bolden, som jeg har rundkast, så er den familiens fund. Jeg kaster lige. Du kaster lige. Den her familie er ikke i 38. Kaster de efter os? Lige snart vi er inde i bilen, så er vi svagt mål, og så kaster de sten efter os. Og det gør så, vi må stoppe bilen igen og hoppe ud, og så løber de en gang til. Satan, man. Hold op! Vi er de sidste bastion, der forsvandt ned fra Bispebuen, og vi fik så lige lidt sten eller et eller andet med på vejen. Så de er altså lige lidt på krigsstien. Det er mere, hvis de andre patruljer kører rundt hernede, at de lige er lidt opmærksom. En Mercedes brænder i Nordvestkvarteret. Indsatsleder Gert har sikret sig, at ingen omkringliggende bygninger er i fare, og er nu ved at finde ud af, hvorfor bilen er blevet sat i brand. Jeg har ejeren, der står ved siden af. Dem siger, der ejer bilen. Jeg skal lige have fundet ud af. Hvad hedder det? Bilen med stjålet? Ja, fra i... Den var stjålet i weekenden, ja. Okay. Hvordan finder den så her? Jamen, det er som I forstår mit navn, så vi fik den jo i går, og så kører vi den hjem jo. Du fik den tilbage i går? Ja, i går. Nå, okay. Ja, ja. De tog den ud på i Rødderen og tog gutter i. Okay. Ja. Nå, okay. Det var godt. Så jeg tror, det der, det er helt. Ja. Det er rent, ja. De forurettede fortæller mig, at de netop har fået bilen tilbage, efter den havde været stjålet. Og det var en lidt speciel historie, fordi at konen havde været lidt påvirket af spiritus en dag, og blev fulgt op af nogle udlændinge, nogle indvandrere, og de har stjålet tasken, eller hendes nøgle til bilen, og stjålet bilen.
man har så fundet bilen eller eftersat bilen ude i Vestegnen, og der har de der knægte, hvis jeg skal kalde dem det, løbet fra politierne. Det er jo ikke særlig god reklame, men det havde de altså gjort. Hvis der skal være en sammenhæng i de to ting, jamen så er det måske, at de vil slet ikke nogle spor, som de kunne have efterladt i bilen. Vi ser jo, at det er gængse, at når gerningsmænd bruger et køretøj til en eller anden forbrydelse, så for at få slette spor, så tænder det ild i et køretøj. Hvad hedder det? Hvordan stod den? Stod den åben? Ja, og det der indikerer i hvert fald, at der var ild der i. Var ruden knust i den, eller hvad var det? Det var helt tydeligt, at det var knust en rude, og så var der helt brandbar væske eller et eller andet ind i bilen. Det hun sagde, at de lige fået den tilbage efter den brugstolte, man havde fundet den nord for København med to gerningsmænd, var der i den. Så det siger hun selv til mig. Men jeg giver oplysning her til sagsbehandlerbilen, og hvem er brav et eller andet, så tager de til kærlighed det, ikke også? Den der og den der bliver kørt væk. Vil du ikke have dem stående på gaden? De forrettede var meget kede af det. Jeg tror også, de var chokerede. Og så bliver de ramt på økonomien, fordi de har kun bilen ansvarsforsikret. Det vil sige, at de får ikke noget for bilen. De her gerningsmænd, som har stjålet bilen og eller har tændt lidt i den efterfølgende, de rammer de her mennesker urimelig hårdt, fordi de har ingen bil længere, og de får ikke nogen penge for den. Kan I hygge jer? Og HS Melling lige med 11 skift. Og HS, jeg er færdig med de to brændende biler. Kollegaerne sagsbehandler det sidste lige med 11 skift. Hundeførende Søren og Kim er stadig på patrulje. Der kommer en melding om, at der er fire personer, der er ved at lave noget hjemmerøveri, noget træktyveri, og de vil gerne have os ud og hjælpe med at se, om vi kan fange dem her. Og en skulle trykke sig ind i gården overfor en hvid ladebil, altså ved haveindgang. Og vi får så at vide på de andre kanaler undervejs derude, at der er nogle andre patruljer, som er fremme, og der er tilbageholdt anholdt tre personer, og man mangler en, der er en, der er stukket af. Og på vej derud, der får vi så at vide, hvor han sidst er set, og det er så interessant for os, så det sted kører vi frem til allerførst. Og til køretøjerne ude omkring Vibeholmen, så er der en hund på vej, så fandt vi kan afspære eller indramme, så er hunden snart fremme. 100 meter, drej til venstre, og derefter... Vores opgave er at prøve at finde ud af, om vi kan få noget ud af, hvor den sidste er rendt hen. Så at vi kan koordinere med de andre hundepatruljer og de andre patruljer i området, så vi måske kan få indkredset den sidste. De siger, at han løbet den vej igennem. Den patrulje, vi får, de siger, at de har tre her, og der er ingen, der løber rundt og igennem haven. Sådan, styr på den. Ja. Der er ikke noget der. Omkring. Søde. Hvad har du? Kom, søg. Mens Søren og Kim deltager i eftersøgningen af den sidste mistænkte, har andre patruljer pågrebet flere af de formodede træktyve. To venter udenfor, to går op i opgangen. Ja. En af dem, der går op i opgangen, tager formentlig kontakt til hende første til højre. Okay. Og hun tror på, at hun første omgang kommer ind i køkkenet, så går det op for hende, der er ved at ske, så bliver hun gå, og det gør han så til sydenland, uden at have stjålet noget. Super. Men vi ved ikke, om der er stjålet noget. Ja. Da de så kommer ud alle fire her, så lander Oskar en samtidig, så forsøger de at løbe alle fire. Stærk, så får de tilbageholdt nogle stykker af dem, og den sidste løber den modsatte retten. Det er satan, det er godt. Ja. Altså, så er det så sporsikringen, vi koncentrerer os om her i anden omgang. Det er jo hundens sanser, vi bruger til det her, og bruger det som et stykke værktøj. Det er hundens næsearbejde, der går ud og viser, om der er ting, der er anderledes i terrænet. Vi kan sagtens se her, at der ligger en masse i skrald og affald inde i hækken. Men hunden tager altså kun de ting, som er allermest frisk. Kæft, hvor er du dygtig, mand. Det er da helt vildt. Arnold, altså min hund, finder så en skruetrækker. Og det er jo det, som vi kan bruge til at indikere, jamen, er det noget, som er interessant for sagen, eller er det bare noget almindeligt affald, der er der. I det her tilfælde, jamen, der er der jo blandt andet en coladåse fra McDonald's, som står på en trappesten, og den er meget, meget frisk.
ikke at vi kan kæde den sammen med, med de her gerningsmænd, men hunden viser i hvert fald interesse for den. Og det giver jeg videre til efterforskeren, og så må de så vurdere, om det er noget, de vil have med ind i sagen. Det er ikke min opgave. Ja, McDonald's, der er ikke også det store oppe i hjørnet der? Det står i hjørnet af trappen. Altså, hvis de har stået der, prøver at ringe på også, ikke? Nu bliver den sikret i hvert fald, så kan de jo efterforske dem, hvad de vil. Den kan se, hvad der er i bilen. Hej. Ja. Ja, den er jeg, tror jeg. Deres bil. Og han nægter på trods af, at nøglen den passer. Ja, ja. Så tre anholdte på vej i City. Og vi afvinder efterforskning. Det sted, hvor de her personer har stået, da den første patrulje får for øje på dem, at der bliver fundet nogle smykker, som er forsøgt kastet ind under nogle biler. Det er, viser sig senere, at det er noget, der er stjålet fra, nogle ældre mennesker, der bor i det område der. De tager den der skrue sådan. Ja, ja. Jeg skal lige fortælle dem, hvad det er. Martin og hans marker Kim bliver kaldt ud til et voldsomt uheld med en tunet knallert. På vej derud, der gør man sig naturligvis tanker om, hvor slemt det er. Har han haft hjelm på? Har han ramt nogen? Er der andre folk, der er indblandet? Han har svært ved at trække vejret, eller? Ja. Ambulancen er her nu. Bare slap af, ikke også? Stille og roligt, de er her nu. Stille og roligt, ikke også? De er her nu, og de kommer og kigger på dig nu. Hvad er det, at han hedder? Han hedder Mehdi. Mehdi? Det er godt, Mehdi. Stille og roligt, Mehdi. De er her nu. De er her nu, ikke også? Han er ved at gå i shop. Mehdi, snak til mig. Hvornår er det, du er født, Mehdi? Blev kørt ned. Ja, han rammer træet. Han rammer træet, kan jeg se. Pæl står ude siden af, ikke? Der er 12 pæl på den anden over. Han er ramt ind i. Han er formentlig kommet derovre og kørt tværs over. Det er så, han kørt ind i den her. Ja, hvor kom han fra? Jeg tror, han kom derfra. Han står over halve vejen. Ja. Han har kørt i rigtig, rigtig høj fart, ifølge vidner, op mod 70 km i timen. I et sving, så har han tabt kontrollen over knallerten. Og så simpelthen kørt direkte over to vejbaner og direkte ind i et træ. Han tager sig til låret, hvor han tydeligvis har store smerter. Han har problemer med at trække vejret. Ved færdselsuheld, der kan man jo få indre blødninger, som man ikke kan se, og det kan være farligt. Har han haft hjelm på? Nej. Jeg tror, at den stadig kan trække vejret stille og roligt. Ja, nu går det. Allan og Rasmus bliver kaldt til Københavns hovedbanegård, fordi vidner har set nogle fyre overfuse en ung kvinde. Ja, det er lige her. Og hvis vi ligger lige rundt om hjørnet, den klarer vi. CD 35 skift. Vi får en anmeldelse om en kvinde, der står på hovedbanegården og føler sig truet, og vi kører hurtigt frem, for det er en hastende opgave. Vi skal frem og se, hvad der er for noget. Har der været noget ballade her? Ja, så er den inden for de sidste 5 minutter. Allan! Ja. Det er godt. Det er fint. Hvad sker der her? Ikke noget, der er vildt snakket. Ja. Ja. Hej. Men det rager også, når der er andre mennesker, der ringer og siger, at det går lidt vildt for sig. Ja. Må vi ikke snakke sammen? Jo, det må du gerne gøre. Ja, så forvel med jer. Nej, sådan fungerer det ikke. Fordi der rager mig en lille smule, når der er andre mennesker, der ringer og siger, at der er et eller andet, der foregår, som ikke skal, er, som det skal være. Jamen, kan man ikke snakke her? Kan du finde noget med dit navn på? Ja. Selvfølgelig kan du da stå og snakke, men jeg kan da se på lang afstand, det ser da ikke ud, som om det bare er stille og roligt snak. Har du noget med dit navn på? Gider du lige komme med mig, så taler vi 2 minutter. Hvad er problemet, siger jeg? Vi har ikke nogen problemer, bare vi skal snakke sammen. Om hvad? Om vi er venner. Om I er venner, eller I ikke er venner? Hvad med dig? Er du fuld? Jeg kom her for lige hilse til en ven, der er gået lige nu. Ja. Ja. Og ham der, han skrev sådan et bandeord på Facebook, så selvfølgelig svarede jeg tilbage. Ikke? Ja. Så det var ikke mindre ham, der skulle. Han kom bare lige pludselig, så var han lidt aggressiv. Jeg tror, han har drukket lidt. Ja, okay.
Hun fortæller mig, at hun har mødt den her mand på Facebook forud for det her møde på hovedbanegården. Og de har mødt hinanden, men så har han haft de her tre venner med og har været sådan lidt for påtrængende og pågående. Og hun har egentlig ikke syntes, at det var særlig behageligt, da det kom til stykket. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Truer han dig? Nej, ikke rigtigt. Han er bolden af dig. Hvad siger han til dig? Jeg ved ikke, sådan højre med højre eller sådan noget. Hvad siger du? Det ved jeg ikke, han er bare sur, jeg ved ikke. Nej. Fordi hun har skrevet til mig hele tiden. Ja, for sidste uge, hun har skrevet til mig, at vi skulle være sammen, vi var sammen og sådan, ikke også? Ja. Jamen, nu, hun har skrevet til mig, jeg siger til hende, du skal have respekt til folk. Ja. Jeg har sagt til hende, fordi prøv at se min profil på Facebook, hun skrev til mig, jeg har haft fest med min venner, hun skrev til mig, pus gay party, forstår du, hvad jeg mener? Ja, ja. Jeg har sagt til hende, hvorfor du skriver sådan der? Okay. Vi snakker jo ikke bare stille og roligt, så er der ikke nogen, der ringer til alarmcentralen, vel? Er det noget rart ringe? Om det er rigtigt, hvorfor tror du ellers, vi kommer? Rasmus taler med manden og fortæller ham, at det her med at møde piger på Facebook er egentlig ok, men at han tager tre venner med og er alt for påtrængende og ikke rigtig vil forstå, hvad hun siger. Det er ikke ok. Hvad hedder det? Hvor er du på vej hen nu? Hjem. Og hvor er det henne? Bellerhøj. Tal lidt om, hvad det egentlig er, der er foregået, og det er, hun har bragt sig i en ret uheldig situation ved at mødes med ham her. Okay. Men du må nok hellere bare komme hjem, ikke? Ja, men hvis han holder sig lidt det. Jamen altså, vi holder ham lige lidt. Du må hellere bare se at komme afsted, så kan du lige få et lille forspring, ikke? Det går godt, hej. Jeg tjekker lige din lomme, om du har et eller andet. Du må det godt. Du bliver sikkert foretrækket lommen. Prøv at se, ikke også? Tror mig hele mit liv, jeg har ikke taget noget. Bare kun drik, hygge og sådan. Nå, du skal bare prøve at høre, hvad jeg siger til dig. Jeg skal nok kigge i de lommer. Ja, du må det gerne. Godt. Jeg skal nok kigge i de lommer. Du må det gerne. Tak. Han er ikke sådan gået over den straffe retslige grænse. Og derfor så kan vi ikke gøre andet end at bede dem om at gå i hver sin retning. Ja, og det er sådan ligesom det, vi kan gøre. Og så må det være op til både kvinden og manden, og så ligesom også stoppe den kontakt, de har i cyberspace. Skal du skrue lidt ned for charmen, hvis du skal drikke med? Jamen, prøv at se, ikke også? Og hvis du nogen, der ikke gider tale med, så lader du dem gå, i stedet for at begynde at lave det nummer her. Prøv at sige mig, mand. Jeg har masse piger, som jeg boller der, forstår du? Jeg er f***ing ligeglad med piger, men jeg gider ikke nu. Alt det der, det er ligeglad med. Det er det, mand, men jeg gider ikke her. Du siger bare til dig. Jeg gider her. Tag dig sammen med resten af aften, så vi gider ikke have mere ballade. Præcis, men jeg gider ikke her nu. Du spiller dum over mig. Nej. Find dine kammerater, og så gå ud og fest med dem. Vi er færdige med dig. Hey. Jeg håber, at de er fine af det der, som laver kriminal. Ja, det er godt. Det gør vi også. Kan du have det godt nu? I lige måde. Kan du have det godt? Du har min blog, ikke? Jo. Brug den lige til stationen. Stationen melding CD 35 skift. Sent på natten patruljerer hundeførerne Kim og Søren på Ydre Nørrebro. Prøver at stoppe Høsterkøbgade på et fællingsskifter. Stans motoren. Kom ud og læg hænderne op på taget. Hænderne op på taget. Ja, han har stoppet og alt roligt på et fællingsskifter. Og vi retter hen med at se om, at det er tydeligt, at han har spiritus påvirket. Sæt dig lige ned på knæ. Hvad sker der? Hvad sker der for dig? Du ligger og kører som en vanvittig, jo. Nej, jeg kommer bare lidt ud på kontoret. Ja, det skal jeg love for. Er det din bil? Nej, det er min vens. Ja, og du har kørekort? Nej, det siger jeg. Har du røget hash eller taget andre narkotiske stoffer? Nej, du har kun drukket? Ja. Hvor meget har du drukket, tror du? Ikke så meget. Nej. Vi laver lige en alkotest på dig, ikke også? Ja. Har I et ergometer, gutter? Jeg tror, der ligger et i vores sidedør derovre. Okay. Har du prøvet at puste sådan lidt før? Nej, der er jeg. Ja. Har du brugt det? Ja, det har jeg. Det har du? Ja. Puster du alt, du kan, så længe du kan? Okay, det er det. Pust du bare til. Pust til, pust til, pust du. Du puster slet ikke.
Ja. Så blev klokken 4:30, og der anholdt for spiritus promillekørsel. Du har drukket alt for meget, og han har alt for høj promille, ikke også? Så du bliver kørt ind på station Bellahøj. Hvem ejer den bil der? Det er min ven. Hvad hedder han? Nå. Der ligger noget i bilen, der ikke må ligge der. Det der navn, du siger til ham, der ejer bilen, det passer altså ikke helt. Hvad? Det er det navn, det. Min kammerat, som står som bror af den, men jeg ved, jeg tænker nok, det er noget af hans familie eller andre bror. Nå. Nå. Prøver du at køre fra os? Hvad? Prøver du at køre fra os? Nej, det er lidt. Jeg vidste ikke, hvad han var. Hvad? Åh, kæft, mand. Det gjorde jeg sgu ikke. Nej. Det så jeg først, da I kom derinde fra sygevejene. Ja. Fornemmelsen var helt klart, at han vidste ikke af til at starte med. Men på grund af, at han er temmelig høj på mille, så var han mere vist herredømme over køretøjet i allerførste sving. Og det virker, som om det får sat en skræk i livet på ham, fordi det var virkelig ved at gå galt. Han var ved at køre ind i en parkeret bil. Og det får ham nok til at lige tænke over, at han ikke kan styre køretøjet, som han måske selv har regnet med. Og så overgiver han sig, eller opgiver. Vi kan bare tage med. Fint. Ja, både over. Hvad bruger du den til? Beskyttelse. Den gør den jo ikke på. Hvad? Gør den jo ikke på. Der er ikke brug for det endnu. Og da vi renser køretøjet, så finder vi en skudsikker vest liggende i bagagerummet. Det tyder på, at han er bandemedlem i den forstand. De sørger efterlyst de der nummerplader der. Brandsagen viser sig også, at der ligger et par stjålne nummerplader. Du er med os ind på Bellahøj. Det er jo. Du må godt komme op og stå. Du er med over. Tak for det. Vi kommer ind med det samme. Han bliver sigtet for spirituskørsel. Han bliver sigtet for kørsel uden førerret. Og så bliver han sigtet for tyveri af nummerplader. Jamen, han får jo en større bøde for spirituskørsel og får en frakendelse, retten til at erhverve kørekort. Og så får han også en større bøde, fordi han har kørt uden førerret. Fed sag. Ja. Var der ved at stikke af fra os, ja. De er nu, ikke også? Martin og Kim er ved at få et overblik over et voldsomt knallertuheld, hvor en ung mand er kørt ind i et træ med over 70 km i timen. Det er singleuheld. Ja, han er kørt for hurtigt ned fra krydset, og så har han tabt kontakt. Han har kørt 70 eller noget. Og den er bare revet helt af der. Ja, den ligger der, ikke? Ja, lige præcis. Og så den der tværstiver har siddet op på, ikke? Han er kommet derfra. Hvis han har været heldig, men han ikke har slået i hovedet. Knallerten har fået et ordentligt drøn. Sædet er røget af, tanken er røget af. Skjolden er knust. Der er sket rimelig stor skade på den. Vi skal underrette nogle forældre. Ja. Han har en bror, der hedder Dahar. Han hedder Mehdi. Vi spørger ham, om der er noget familie, vi skal tage kontakt til. Jeg vil gerne have en for forvandlingsgruppe. Ja. Jeg vil bare gerne have en derfra. Han vil helst ikke have, at vi kontakter hans mor og far. Og da han jo er over 18, så det er det ham, der bestemmer det. Der er så to af hans kammerater nede fra en klub, som han gerne vil have, at vi kontakter. Og dem kører vi så ned og ser, om vi kan finde. Hej. Hej. Arter, der har kørt galt, så han... Hvad? Hvordan? Hvem? Maddie. Maddie. Da vi kommer ned til klubben, bliver vi mødt af en gruppe unge, som naturligvis bliver oprørt over at høre, at deres kammerat han er kommet til skade. Det viser sig også, at hans lillebror også er i klubben, så naturligvis også bliver en smule rystet. Ja, jeg er Maddys lillebror. Han er kørt på hospitalet, sin storebror. Seriøst? Er det seriøst? Ja, ja, det er seriøst. Kan han gå? Det er ikke lige umiddelbart. Det ved vi ikke. Han er på Rigshospitalet. Nu? Ja. Hvilken hospital? Rigshospitalet. Kom, lad os smutte hen, mand. Kom. Så, men han kunne snakke, og de kunne flække ham over på sådan et bræt der, hvor de spænder ham fast. Ikke? Vi håber ikke, der er sket noget alvorligt med ham. Ja, men altså... Ja, hvad? Nej, vi skal ikke til Rigshospitalet. Nå, for hvis vi skulle ind, så vi kører med dig ind. Ja, men vil du gerne ind til din storebror? Kan vi tage lillebror med dig ind? Ja. Vi ser ofte unge, der kører på ulovlige knallerter, på tunede knallerter,
uden hjelm, uden noget som helst. Tit så kører de to på, og det kan ende rigtig, rigtig galt. Ham her føreren, han har været utrolig heldig. Om en højresvingsulykke i krydset Borgade Sølvgade, og allerede på anmeldelsen, der kan vi høre, at det er et alvorligt færdseluheld. Og derfor så vælger vi at køre frem med udrykning. Vi skal hurtigt frem til stedet for at skabe rum for redningsmandskabet, så de kan arbejde i fred. Da vi kommer frem, ser jeg, at der er en ambulance med to ambulanceredder, der er i gang med at behandle en kvinde, der ligger på jorden. Er der, der kører? Hvad? Er der, der kører? Det var der kører. Okay. Og ud over det, så lige ved siden af den her kvinde, der er der en stor og lang lastbil. Den holder sådan, så jeg egentlig godt kan regne ud, at det er den, der har været impliceret i det her færdselfelt. Har du ringet til din arbejdsgiver? Nej, det synes jeg, du skulle gøre. Ja. Fordi det er nok bedst, at de lige bliver orienteret om det. Ja. Det jeg ser, det er, at hende og kvinden, hun er i store smerter og nok også lidt i chok. Er du okay med at stå her? Eller vil du over sidde lidt eller et eller andet? Ja, okay. Lige om lidt, så kører ambulancen, så snakker vi. Skal vi ikke aftale det? Jeg har min bil. Jeg skal vente på at køre. Du er lidt rystet. Ja. Jeg var ved at dreje rundt, da jeg så... At... Har du en jakke i bilen eller et eller andet, du lige vil have, så du ikke står og fryser? Jamen, det er da også rigtigt. Det er mit tæppe, hun over. Så hent jakken, og så kom tilbage hertil, så kan vi tale sammen. Rasmus, han koncentrerer sig primært om de vidner, der har været til det her færdsel, for at få fastlagt, hvad der er sket. Okay, og du kan se... Jeg skal da mærke, at han fortsætter, og så rammer han lige direkte sådan på skulderen med førerhuset der på i højre side. Og så falder hun jo ned, og så ved jeg ikke, hvordan hun... Så står hun på og strukket benet ud, ja. Og så kører han jo over vandet i hjulene, og man kan jo ligefrem høre det knæde derhenne. Med over benene? Ja, og jeg kan også se, at foden hænger helt løs. Ja. Okay. Ja, jeg kommer lige tilbage til dig. Ja, det er helt skidt, hva'? Ja, fint, at du kører af. Det er da, du kører af eller kører over? Af. Kører af? Ja. Nogle unge drenge har været op og slås om en knallert ved nogle boligblokke på Amager. Men da Thomas og hans marker Peter ankommer til stedet, er drengene netop flygtet. Der er nogen, der råber herovre. Og så også vi frem og undersøger i området til det nettenskift. Peter, min kollega, han fortæller HS, hvor det nu er og hvor vi er. Og på den måde kan HS så guide nogle patruljer til stedet. Højst, højst, vi får nu, at de er ude på Saltværksvej. Saltværksvej. Der er en af dem. Videre, videre, vi løber dernede. Wow. Hvad laver I? Hvad laver I? Der står fem drenge for at smadre mig. Hvad laver I, mand? Det skulle de forkerte, I har taget. Jeg er helt rolig. Jeg er helt rolig. Hvorfor løber du? Hvad? Hvorfor løber du? Jeg kommer gående. Hvorfor løber du på ham? Jeg løber ikke. Jeg synes, du løber. 100% jeg ikke har løbet. Hvorfor sveder du så? Jeg har været sammen med to kammerater, jeg har spillet fodbold. Hvorfor sveder du så? Jeg kan ringe til min kæreste. Hvorfor sveder du? Jeg har spillet fodbold. Hvor er bolden den? Du har drukket helvedes her, og så spiller du fodbold, eller hvad? Hey, og jeg var nede for at smadre nogle stykker. Hvem var nede for at smadre? Nogen, der ville tage min kammerat med bat. Og de, okay. De skal slet ikke røre min kammerat. Nej. Slet ikke røre min kammerat. Hvornår er du født? Hvornår er du født? Må de få været, eller hvad? Ja. Jeg har sgu da også løbet. Det er sgu skide på, men det er jeg også. Ved du, jeg gider ikke den der attitude. Jeg er lidt længere end dig. Jeg tror, hvor træt jeg er, og glad, meget dårlig. Du er sgu da meget yngre end mig, så du kan bedre klare det, ikke? Hvornår er du født? Kom nu. 56. Okay. Hvor er de henne af, dem du har smadret, altså? Det ved jeg sgu godt nok ikke. Det ved du ikke? Nej. Du kender dem ikke, eller hvad? Nej. Du kom nu for at smadre min kamera, og så stiller jeg mig op, så skal de slet ikke begynde på noget pis. Nå. Det skider jeg sgu på. Så får de bare smadret. Ja. Ja. Hvorhenne fik de smadret henne? Det kan jeg sgu ikke huske. Åh, det kan du godt. Det kan jeg godt nok ikke. Det tror jeg godt, du kan. Det tror jeg ikke på. Nej.
Nej. Ham, jeg står og snakker med, han er uopdragende. Umiddelbart ved at skyde ham til at være en 15-16 år. Det viser sig, at han kun er 14 år. Og det chokerer bare, at man som 14-årig kan opføre sig på den her måde og snakke til politiet, som han gør. De er beruset, og de er oppe at køre, og vi har sådan lidt svært ved at få en sammenhæng. Hvis det stod til mig, ikke? Så slutter din aften nu. Ved at du kommer ind og sidder i brummen og raser lidt ud. Så kan du komme ind og sidde inde på en hyggelig stol inde hos os. Indtil de sociale myndigheder kan komme forbi. Så hvis du ikke arbejder lidt sammen med os her, så vi finder ud af, hvad der er sket, så kan det godt være, at din aften den slutter nu. Nathan mister sin knallert, han siger, det er min skyld. Hvad er grunden til, at han tror, at du skulle have taget den? Hvor kommer det fra? Bare sådan ud af det blå? Nej, jeg prøver hans knallert. Jeg skulle mødes med ham oppe ved Tomby Torv. Ja. Jeg er ikke ved Tomby Torv. Der kommer fire drenge hen til mig og siger, det der, det er din knallert, der. Så siger jeg, nej, det er en af mine kammerater. Så jeg, det er en, så siger jeg, jo, fint nok. Giv den til mig. Vi skal ud til ham nu. De kender hans navn. Det var, hvordan hans knallert ser ud. Så du giver den knallert, du har lånt af til de her fire gutter? Ja. Og han siger så, det er din skyld? Så du stod i tæskehold og ventede på, at du kom ud? Når har jeg været alene nu, ikke? Jeg har været færdig, mand. Hvad er historien herovre? Ej. For helvede, er det dig? Eller hvad? Der er ikke anden ballade i nærheden af dig. Hvad er din historie? At der var 6-7 stykker, der var på vej hen til min kammerat for at tæve ham. Hvor mange joints har du røget i dag, så? Puh, her, mand. Det tør jeg sgu slet ikke tælle på. Hvor gammel er du nu, du er? Jeg er lige blevet 14, desværre. Ja, det er jo godt. Det er i hvert fald godt for sådan en som dig, fordi så kan du begynde at mærke, at det har konsekvenser, det du gør. Hvad sagde du? Nej, jeg konstaterer bare, jeg er ikke noget svin, jeg konstaterer bare. Du skal irritere mig, hver gang du stopper med de chikane, mand. Pas dit lortearbejde og hold kæft. Jeg står her og snakker med din kollega stille og roligt, så kommer du hen og spiller. Hvor mange joints har du røget, da? Kraver det dig, hvor mange joints jeg rører i det hele tiden? Det er fordi, jeg har en historik på dig, ikke? Jeg ved, hvad du er for en. Jeg pisse lige godt, hvad du har på mig. Det, der angår mig, det er min sagsbehandler og alle andre. Det rager ikke dig en skid. Du er en betjent, der skal passe dit lorte arbejde og ikke en skid andet, mand. Jeg er ligeglad med jer. Du er en hård nyser, hva'? Hård nyser, mand. Mig får du aldrig knækket, mand. Hvad fanden tror du, du er, mand? Hva'? Og du kommer og generer mig hver eneste gang. Hver eneste gang. Ja, sidste gang, der er du hugget en pakke fra posten. Kan du huske det? Og kan du huske det? Ja. Ja. Det var derfor, jeg tillod mig at genere dig dengang. Hvad skulle det f***ing ligeglad med? Du skal ikke komme og genere mig, mand. Du er en god dreng. Du skal nok blive til noget stort en dag. Vi står sådan lidt og snakker om, hvad vi kan gøre, om vi overhovedet kan gøre noget. Altså, vi har ikke så meget god efter egentlig. Altså, vi har ingen forrettet, og vi kan ikke helt finde hovedet og have lidt. Og det hele ender sådan set med, at vi sikrer deres navne og personnummer, og så lader vi dem sådan set gå. Det går nok længe siden, jeg har været ude i løbet. Så er det angst. Ja, det er meget ubehageligt. Det er meget ubehageligt. Dem tror jeg sgu, der kommer ballade med i løbet af natten, hva'? Ja. Det ryger de lige lugt ind. Stationen, jamen vi sætter det lange ben foran og beder HS om at sende Ima 11 til stede også. Kim og hans marker bliver kaldt til Vibens Hus runddel, et af hovedstadens største vejkryds. Ved et busstoppested står en mistænkelig taske, som frygtes at indeholde en bombe. Vi skal altid være på forkant. Vi har jo for nylig set en inde på Jørgensens Hotel med noget bombe. Der kan jo være folk, som er blevet inspireret af denne mandsperson, så vi er jo nødt til at tage vores foretegler. Vi kontakter vores vagthavende og spørger, hvordan de vil have, vi skal takle situationen. Og vagthavende vil gerne have, at vi tager opgaven seriøst og betragter testen som mistænkelig. Vi kan ikke konstatere, hvad det er der i, og derfor så tager vi vores foretræler og etablerer afspæring. Vi skal lige gå lidt ud. Har en taske her, vi ikke ved, hvad der er i. Så vi er nødt til at bede jer at trække lidt længere hen. Så, ja. Ja, nej, fordi vi ved ikke, om der er en bombe i den taske, så vi vil ikke have. Så beder jeg bussen om at holde ind derhenne. Lige ved kirken derhenne, ikke? Det vigtigste i en opgave med sådan en mistænkelig taske, det er jo selvfølgelig at få etableret noget fornuftig afspærring, så man har et råderum og en sikkerhedsafstand. Vi må lige holde ind efter den sorte derhenne. Vi har en taske, vi ikke ved, hvad der er i, ikke? Så.
HSS, er det sådan, du kan underrette Movi om, at busstopstedet ved Jagtvej i retning mod Nørrebro, umiddelbart efter Vig Mus runddel, der må man ikke standse op. Der må man ikke standse op. Det er der, tasken er. Over på den anden side eller bagom, desværre. Du kan ikke gå den vej, desværre. I må gå den vej. Jamen, der står en taske derhen, vi ikke lige ved, hvad der er i, så I må gå den vej. Umiddelbart er en sportstaske, men der er noget hårdt inde og noget tungt inde i den. Og jeg kunne stå, der var en sprængstofshund registreret allerede. Det sagde HS i hvert fald. Så venter vi. Kan vi lige gå ind på det? Ja, ja. Sådan. Skal lige gå ind? Der er bare en taske, vi ikke er sikre på, hvad der er i. Den står herhenne. Kim og Søren fra Hundepatruljen kører på Amager, da de lige foran sig ser en bil, der kører over for rødt. Han kører rigtig stærkt. Jeg tror, han kører 100-120 km/t. Urbanplanen mod Amager Blågade, den stopper sgu. Så der bliver ikke noget. Hotellin skifter. Hej. Det var rimelig stærkt, det der, hva'? Der har lige været en bil, en svensk bil efter mig, en Mercedes med nummerplader. De har kørt op ved siden af mig, tre udlænding, og parret og holdt mig ind mod siden. Og slået af. Hvordan fanden kan du tillade dig at køre over for rødt lys med næsten 100 km/t? Fordi de kørte op ved Tårnby. Jeg har kørt efter mig hele vejen. Du må godt kigge i bilen. Men der er ikke nogen efter dig nu, det er vi inde i, ikke? Det ved jeg ikke. Det kan du godt se. Op ved Tårnby. Ja, ja, men du kan jo se, der ikke er nogen efter dig nu. Jamen, jeg vil bare gerne herned til en stor vej. Jeg tænker bare at køre ned ved den der tang. Jamen, når vi standser biler, hvor føreren han påstår sig for fuldt, så kunne det meget vel være rocker-relateret eller narko-relateret. Så vi kigger i køretøjet, om der ligger noget af interesse. Så du sigter foretøj til vognloven. Jeg skal lige se, hvad du har på dig. Hvorfor tror de efter dig? Jeg aner ikke, hvem de er. Da du kom kørende over for rødt dernede med en rigtig høj hastighed, der var ingen køretøj efter dig. Ah, det var der altså ikke. Jeg lige lyskrydset bagved. Men da vi kørte, da jeg kørte over men for... Men hvis du vil sidde også og kontrollere, om der er en Mercedes... Jeg er nødt efter, hvad jeg siger til dig. Med det runde lygte. Ja, men da jeg kørte ud efter dig, der var ingen køretøj bag os. Nej. Han virker paranoid og virker egentlig temmelig nervøs og bange over situationen. Du underkøber også mobiltelefonen. Hvorfor ringer du ikke til politiet? Jeg vil have taget den tank deroppe. Hvorfor tror du, du er sikker nede på tanken? Ja, fordi der går jeg løn på tanken. Der kan de låse en dør. Der kan de låse dig lige snart dagen jo. Folk går vel ikke ind på en tank. Der er kamera alt muligt. Så du mener stadigvæk, at det er bedre at gå i kontakt til Solen og egen politiet? Nej, ikke med, du kunne komme til mig her nu. Nå, okay. Du ved. Ja. Men da vi først så snakker lidt mere om, så virker han nok mest som om, at det er en dårlig undskyldning. Han ligger nok bare at køre sådan til daglig. Hvad skal du ind og afzone? Hvad skal du ind og afzone? Det er noget gammelt noget. Det er min ekskæreste, hun, hvad hedder det, da jeg var sammen med hende, der havde ligget og hygget med nogle andre. Så gav jeg hende et skub i sengen, så stod jeg jo til 2 år eller sådan noget. Og det var det. Okay. Så det havde jeg 40 dage for. Okay. Fordi at de fandt ud af, at der var ikke noget af det, hun sagde. Okay. Men hvad er du så prøveløsladt på? Det er på noget gammelt for dengang for flere år siden, hvorhen jeg har lavet noget. Ja, det kan du se. Hvordan fanden kan du tillade dig at køre over for rødt lys med næsten 100 km/t? Kim og Søren har standset en bilist, som har kørt over for rødt med meget høj hastighed. Det har vist sig, at manden er godt kendt af politiet i forvejen. Okay, men hvad er du så prøveløsladt på? Det er på noget gammelt for dengang for flere år siden, hvorhen jeg har lavet noget. Ja, det kan du se. Nej, jeg kan ikke. Egentlig nok noget gammelt røveri og noget ting. Okay. Nå, men for det kan ikke komme bag på dig, at du får et klip fra det røde lys der. Okay. Det kommer ikke bag på dig, vel? At du er sigtet for overtrædelse af færdselsloven, og du ikke har pligt til at udtale dig og bla bla bla, alt det du kender, ikke? Ja. Det kender du godt, den remse, vi hører ikke at synge for dig, vel? Ja. Og den der forklaring, det... Ja, det jeg ved godt, du ikke kan bruge det til noget. Ja. Lige nu der er jeg også ligeglad. Lige nu har jeg det meget godt. Men vi passer også på dig, jo. Ja, ja. Ja, ja. Men det får du så et klip for, jo, ikke? Ja. Og så behøver jeg ikke. Jeg er jo ikke din far. Jeg skal ikke stå og belære dig om, hvor sindssygt det er at køre på den måde. Der. Jeg ved det udmærket godt. Jeg ved det godt. Og det hjælper ikke noget kl. 12 om aftenen. Der kunne være børn. Der kunne være kommet andre bilister. Ikke mindst også. Vi var rent faktisk kun 25 meter fra krydset. Jeg ved det godt. Du har blæst direkte ind i siden på os. Jeg så godt, jeg er oppe på vejen. Har du indtaget noget i dag? Nej. Skal jeg blæse?
Ryger du hash eller tager medicin eller noget? Jeg får Ritalin. Ja. Det gør jeg. Ellers ikke. Og hvor meget får du? Og... 60 milligram om dagen. Okay. Og det, hvornår tager det? Det har jeg taget for nogle timer siden jo. Ja. Jeg tager det morgen, midt aften. Ja. Prøv lige at lyse på dine øjne engang. Og jeg kunne godt se til at starte med, at der var et eller andet galt med ham. Hans øjne de reagerede ikke helt, som de skulle, men han havde en god forklaring på det. Han indtog Ritalin, som er et syntetisk produkt, som minder meget om amfetamin. Ritalin er et medicinsk præparat, som kun bruges til behandling af ADHD. De trækker sig ikke helt sammen, og så står de og pulserer. De bliver større igen. Du er dybt paranoid. Du har... Jeg er bange lige nu. Ja, ja, men du er mere end det. Nå. Har du dit Ritalin på dig nu? Nej. Nej, det ligger derhjemme. Okay. Men gider du deltage i narkotest her på stedet? Ja, men jeg kan godt prøve. Så kom lige hen. Selvfølgelig. Bare stil dig her. Så lige prøver at stille dig ud, sådan, så du står væk fra bilen, og så lige samt benene. Og så hænder ned langs siden, og så bare slap af. Mm. Og så når jeg siger til, så lægger du hovedet tilbage og lukker øjnene. Mm. Og så fortæller du mig, når der er gået 30 sekunder. Værsgo. De deltager i en test, hvor de skal... vurdere, hvor lang tid 30 sekunder er med lukkede øjne og hovedet tilbage. Og det er også igen, alt efter hvad stof de påvirker af, så kan de vurdere de 30 sekunder til at vare et minut eller to eller 10 sekunder. Så det er også en indikator for, at de er påvirket af stoffer i en eller anden grad. Det er omkring nu. Ja, tak. Prøv lige at kigge på min finger. Og bliv ved med at kigge på min finger. Nej, bare stå. Bliv ved med at kigge på min finger. Der var fin balance, og den tid, han vurderede 30 sekunder, var på næsten 40 sekunder, men det er acceptabelt nok. Det er ikke noget, der afviger så meget fra det, så det gør noget. Det er godt nok. Jeg troede, det var, fordi du kunne se min gamle dom, der har været noget. Jeg gør ikke det der mere. Jeg kan se på dine pupiller, du er... Altså, men det kan jo så sagtens være Ritalin, for du består de andre prøver uden at række, så... Altså, men det er derfor, jeg tænkte, det var derfor, fordi du har set det i min gamle test. Men det er stoppet. Jeg tager det op og bo for at slappe af. Ja. Og det er også derfor, jeg kommer ikke så meget herinde. Og derfor så tænker jeg, puha mand, hvad sker der i gamle dage? Jeg har været ude med en masse mennesker. Det er derfor, jeg lavede det lort sidste, ikke? Det var for at betale nogle ting. Ja, men som sagt, vi er ikke din far, hva'? Nej. Så pas på dig selv og kør forsigtigt, ikke? Heldig måde. Jeg håber, ikke møder nogen så meget. Nej. Godt dumpe nogle enkelte af de ting, vi laver på narkokørsel, men det samlede indtryk, det var, at han var i stand til at køre bil, og han havde en god forklaring med Ritalinen. Allan og Rasmus er blevet kaldt ud til et alvorligt færdselsuheld i det indre København. Den her kvinde her, en kvinde på 94 år, har skulle krydse Borgergade. Der går hun ud, da hun får grønt lys, og samtidig så er der sådan en lastbil, der kommer fra Sølvgade af og kører frem i krydset og skal lave et højre sving hen imod, hvor hun er ved at krydse vejen. Føreren han overser hende og kører forbi hende og rammer hende med den bagerste del af hans lastvogn. Og så kører han jo over med alle hjulene, og man kan jo ligefrem høre det knade derhenne. Med over benene? Ja, og jeg kan også se, at foden hænger helt løs. Ja. Okay. Det er ligesom, om den hænger for sig selv. Ja, jeg kommer lige tilbage til dig. Ja, det er helt skidt, hva'? Ja, hun er fint, at du kører af. Det er da, du kører af eller kører over? Af. Kører af? Ja. Jeg er lige ved at tale med de vidner der. Ja. Men så må Paulette, han må lige vente, hvis han sidder over i bilen. Ja, det er fint. Og han har ikke at tage afskiven. Okay. Okay. Og så ser du, hun går ud i krydset. Hun er ude i krydset. Hun er ude i krydset, ikke? Hun er næsten der, hvor den der, hvad den hedder... Okay. Okay. Så hun vælter om kul, ikke? Så hun vælter om kul? Okay. Hvor står vi det ene bil nu? Jeg ved ikke, Og så kører hjulene over bilen? Fuldstændig, det kunne man se. Jeg så kigge, at hjulene kørte hen over hendes bilen, og så tænkte jeg, at det var da mærkeligt. Men det var da meget godt, han stoppede. Ja, ja. Helt fint. Tak fordi du lige blev. Jeg kommer lige tilbage til dig lige om det. Skal jeg anholde just? Nej. Ja. Nu er larmen inde på maven. Træk vejret dybt. Nu kommer lige op på siden. Hænder. 1, 2, 3. Og min fod. Der er en længde. Har du ude for...
væk. Væk! Gå nu væk! Der er brændt fuldstændig af over det der. Det er en ufattelig trist episode, og det er så trist, at en kvinde, som der er tale om her, skal have amputeret sit ben på den måde, som der er sket, og egentlig være indblandet i den her ulykke. Det er også trist for chaufføren, for han har selvfølgelig gjort det med vilje, og på den måde så er det sådan lidt et dobbeltsidigt traume. Altså det er også forfærdeligt for ham. Skal vi tage og rulle forbi den der fest? Vi har det godt kigget med, kan vi ikke? Jo, men så lad os køre op her, og så den vej rundt. Du får lige det hele. Vi får en melding om, at der et sted på Amager skulle foregå noget flaskekast mod Movias busser. Så vi sætter horn og lygter på og kører ned af. Stationen sammen med Charlie Delta 18, så kører vi til Kastrupvej. Flaskekast mod busser. Charlie Delta 15 skift. Flaskekast mod biler, busser og alt muligt andet kan jo være utroligt farligt. Altså, det kan ramme rigtig uheldigt ind ad et åbent vindue i en bil, eller lige ned foran, sådan at føreren bliver chokeret og forskrækket og mister herredømmet over bilen osv. Så der kan jo ske de grummeste ting, når man gør sådan noget. Så det er selvfølgelig meget alvorligt, det er klart. Jeg tror faktisk, det er lige omkring her. Der står nogle unge gutter derovre. Der står også mange her. Ja, der står rigtig mange her. Kan det være lige her? Jeg går over her. Hej så. Hej. Hej. Prøv nu at høre her. Der er indtil flere busser, som blev ramt af flasker. Kastet her omkring fra. Hvem er det jer, der holder styr på alle de unge? Det er mig og Hans Arnold. Det viser sig, at det er en 18-års fødselsdag, som sådan er godt og vel i gang. Og vi træffer også den kvinde, som står for festen. Jeg synes faktisk, hun er mere beruset end mange af de unge mennesker. Og vi indskærper selvfølgelig over for hende, at når man holder sådan en fest, jamen, så skal man jo have styr på, hvad der foregår. For ellers så har vi jo hjemmel til at gå ind og lukke festen og sige, at så slutter vi her. Har I været ude og kigge? Ja, der er intet at se nogen glas. Der er ikke nogen glaskål. Helt over til krydset, eller den vej derovre. Ved vi, hvem der anmelder på det her? Movia formentlig. Movia? 50. Men i hvert fald så går vi rundt dernede og kigger lidt på vejen, ser om der ligger glaskål og sådan noget. Det kan vi ikke rigtig umiddelbart se, der gør. Jeg får den idé, at jeg lige løber ud på vejen og stopper en bus, der kommer forbi. Det viser sig helt tilfældigt, at det lige præcis er den bus, som på vejen mod Kastrup er blevet ramt et eller andet. Du så selvfølgelig ikke lige hvem og hvordan det var blevet. 7-8 stykker sammen, ikke? 7-8 stykker? Ja. Inde med hvid skjorter. Hvid skjorter? Ja, fordi han kommer helt ud der. Kommer der fra andre, og så begynder at smitte den, ikke? Og det er en mand, ung fyr? Ung fyr, ja. Er du sikker på, at det er glas, eller kan det være krus? Det kan være krus også. Okay. Ja. Og der ligger endnu en glasgård, nemlig. Ja. Der ligger nemlig, ellers så ville der ligge nogle glasgård, ikke også? Ja. Havde det været en flaske, så havde vi haft en hærværkssag. Og så havde vi været nødt til at gå meget kraftigere ind i sagen, og så afhørt dem alle sammen. Men ved det, der ikke var sket nogen skade, så følte vi ikke, at det var nødvendigt. Jamen ved du hvad, hvis der bliver det mindste, når I kører forbi her, så ringer I. Næste gang så smider de flasker, måske. Ja, det gør de nok. Det tror jeg desværre også. Det er en 18-års fødselsdag, ja. Så ja, selvfølgelig er de oppe at køre, ikke? Men derfor skal de jo ikke lave sådan noget. Ja, yes. Det er sgu ikke hver dag sådan nogle gamle nisser, som også får lov at komme til 18-års fødselsdag, hva'? Snak for dig selv med dig. Nå ja. Vi skal lige gå lidt ud. Der er en taske her, vi ikke ved, hvad der er i.
En taske er blevet stillet ved et busstoppested, og der er mistanker om, at det kunne være en bombe. Kim holder forbipasserende på afstand, mens indsatslederen overvejer, om hele den store indfaldsvej skal spærres af. Så bliver vi enige om, at vi skal udvide afspærringen, og vi skal have yderligere patruljer frem. Hvordan er det hele spærret af? Du får din marker til at køre ned, og så spærrer den derned. Jeg får en MC ud. Og vi skal have spærret af på tværs. Der skal slet ikke noget trafik hernedad. Så vi får noget MC ud også, så vi lukker det stykke af ned for dig, og så dernedad, Kim. Nej, Kim bliver udtaget. Hallo! Jeg er spærret af, så må I ikke køre udenom, vel? Må jeg spørge, hvad tror du, det minestrømme betyder? Ja, du kører forbi, hvor der måske står en bombe. Ikke? Du... Ja, tak. Bombehundeføreren, han er jo iført noget sikkerhedsudstyr, som kan tage en vis form for sprængning. Den her bombehund er uddannet til at kunne snuse, om der skulle være nogen former for sprængstof. Det vil sige, den kan jo blive sendt hen, ligesom alle andre sporhunde, og begynde at søge efter det, den nu er trænet til. Og da den ikke reagerer på tasken, så vurderer føreren ud fra den erfaring, han selvfølgelig har, og det arbejde, han har lavet med sin hund, at der ikke er noget farligt. Og så vurderer han, at han godt kan fjerne tasken. Vi får kigget i tasken, og der ligger noget sportstøj, der ligger mapper med nogle papirer. Vi oplever alle afspærringer ud omkring bilen. Tasken indeholdt diverse papirer. Så en tjering da vi får fundet frem til, hvem ejeren af tasken her, viser det sig, at han har været udsat for noget tyveri for sin bil ude på Frederiksberg. Og hvorfor tasken er ind på Østerbro i et busstoppested, det må så være gerningsmanden, der har siddet og rodet lidt i tasken. Skal jeg bruge en hånd til at... Ja, du kan tage heroppe. Ja. Prøv at se, om du kan holde dig selv i hånden der, kan du det? Så nu bliver du kørt på hospitalet, ikke også? Allan og Rasmus er blevet kaldt ud til et trafikuheld, hvor en kvindelig fodgænger er blevet ramt af en højresvingende lastbil. Skal du nå, hvis du tager handsken ind? Ja. Må jeg få blod på? Ja, men det har ikke noget... Så skal du også være skortet nu her, så jeg... Kan den trække 2 minutter, tror du? Chaufføren han er i området, og vi kan se, at han har det dårligt med det her. Derfor så vælger vi at sætte ham over i vores indsatsledervogn, hvor han kan sidde og være lidt sammen med os uden alt det her. Og skulle se på, at hun ligger og bliver behandlet, og alt det omkringliggende. Er du okay? Det er pisse ubehageligt. Ja. Jeg har aldrig været en rise. Jeg har kørt 6 år hver eneste dag i lastbil, ikke? Og ja. Store busser. Og så skal sådan noget her ske, ikke? Ja. Det er det eneste, jeg tænker over, når man kører frem til et hjørne. Det jamen, er skide. Det kan ikke, jeg kan ikke undskylde det nok. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Nej. Det må bare aldrig ske. Men altså, hvis du har været opmærksom, så har du gjort det bedste, du kunne gøre, ikke? Men alligevel var hun der, ikke? Ja. Jeg forstår godt, at det er hårdt. Hun havde grønt lys. Du kører i bil efter lastbilen? Ja, den første efter lastbilen. Og lastbilen drejer rundt, og så går hun ud. Men hun har altså grønt, det ved jeg, for jeg kommer her så tit, og jeg ved, den skifter jo til pil bagefter grønt.
og det var den ikke skiftet til endnu. Ja, og hvad siger du så? Og så jeg kun, at hun blev ramt af den bagerste del af vognen, da hun var okay. derude, og at han simpelthen kørte hen over hendes ben. Okay. Jeg tror du ikke får det på dig. Ja. Da hun bliver kørt væk fra området, så er der noget blod på asfalten. Og det der muskel, det er lige her. Udover blodet på asfalten, så ligger nogle muskelrester fra hende af kvindens ben af. Det står vi for at skulle vaske af. Hvis vi kan få fat i ham, hvis han ikke stikker af, måske. En mand har kørt uden gyldig billet til Flintholm station. Han nægter at udlevere navn og adresse til metropersonalet, så Kim og hans marker fra station Bellahøj er blevet tilkaldt. Nu kørte han op derover. Kan vi ikke komme derover, eller? Nej, kan vi ikke herfra. Men hvis du går ned den vej, så går den anden vej, for nu er han over på den anden perron. Det er tydeligt, at han ikke vil i kontakt med os. Han har lejet kispus med stewarderne, og nu vil han også prøve at stikke af fra politiet. Hvad er det her? Københavns Politi. Har du noget med dit navn på? Jamen, så fint. Jeg kan forstå, at du har været ude at køre i to uger og have billet. Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Jeg har min billet. Tak for det. Og have min ID. Vi får givet stewarderne oplysningerne omkring, hvem han er. Altså, hvad er problemet? Problemet er tilsyneladende, at du har kørt tog uden at have en gyldig billet. Men det har jeg ikke. Jeg har ikke prøvet at fortælle dig. Du har ikke billet til at køre herude. Nej, men jeg har billet. Jamen, det er det Indre København. Du har fået at vide mindst 30 gange, at det gælder til at køre herude. Men jeg kommer ikke give dig en adresse, fordi jeg har ikke gjort en fejl. Vi finder nok ud af det. Ved du hvad, det behøver ikke diskutere mere. Er det noget, du svarer for mig, fordi... Ja, der, hvor du skal ringe til og klage over mig og min kollega, og ellers sige, at du slet ikke har kørt med metroen, eller en station om at køre med metroen, det er det nummer. Og ellers så skal du bare være betalt lidt af flere om dagen. Yes. Super. Stå det hele. Det er velbekomme. Ligesom vi skal sætte os ind i bilen, så kigger jeg lige over på perronen, og der kan jeg se, at vores ven er tilbage og har rask kurs mod metroen. Vi havde en aftale. Far er ikke sur, far er skuffet. Han står lige der. Har han købt billet? Men du skal ikke med. Men du skal betale en billet, men det kan du ikke derinde. Nu skal du holde op, I godt. Han drejer til venstre. Til venstre. Så kan I godt spænde senere. Thomas og Peter har fået øje på to unge mænd, der kører sammen på en knallert. De prøver at stikke af, da patruljevognen nærmer sig. Jo, det kan vi måske godt. Så stopper I. Det skal da ikke være roligt. Hvad fanden i helvede er det for noget pis? Stil dig, klatter. Stil på stil. Jeg har stillet den. Godt. Stil den, så den ikke vælter. Nu skal jeg ej være rolig. Du skal have dig. Jeg kørte ind til siden. Du kørte ikke en skid. Stil den op. Kom herover. Kom herover. Ja, jeg kommer også over. Når jeg siger, at vi skal stoppe, så skal du kraftedeme stoppe. Så skal du ikke prøve at køre fra os. Nej. Kan du forstå det? Ja. Har du drukket? Nej. Stil dig der. Du bliver bare stående. Du lugter også alkohol. Mig? Du har drukket. Ja, jeg har drukket. Du skal bare holde kæft. Hvor gammel er du? Jeg er snart 18. Og så er du ikke klogere? Jeg er ikke klogere. Det var da utroligt. Jeg skulle være pæn nok til at snakke. End dig, i hvert fald, synes jeg. Ja. Det er meget muligt, synes det. Grunden til, at jeg reagerer, som jeg gør, det er simpelthen fordi, at jeg
hammer irriteret over, at han skal ligge og køre fra os, fordi han er til fare for ham selv og alle mulige andre. Booster alt, hvad du kan. Og du booster hårdt. Og han tvinger også os til at køre alt for hurtigt. Og det burde der slet ikke være nogen grund til i sådan en situation her. Hvornår har du drukket? Ja, for... En slider en halv time siden, som siger. Du har ikke drukket for meget i hvert fald. Men du er påvirket. Men nu skal du høre. Du bliver sigtet for at befordre en person bag på den knatter der. Ja. Har du et knatterbevis? Yes, det ligger rigtig her. Har du forsikringen på? Ja. Har du papirerne med? Ja. Jamen, føreren får en bøde for at lade en person befordre på den her knatter der. Og patienten skal være for at sidde bagpå. Du bliver sigtet for at sidde bagpå? Ja, ja. Ikke også? Du har ikke pligt udtalt. Hvad var så grunden til, at du stak af? Der er en bagpå. Derfor mig. Ja. Det er sådan lidt smådumt, fordi når vi så endelig fanger dig nu her, jamen, så er vi jo ikke så tilbøjelige til at være flinke ved dig, vel? Nej, jeg opfører mig også spændt, synes jeg. Sådan. Jo, men det gjorde du jo ikke til at begynde med. Nej, det er rigtigt. Jeg ved ikke, om de slipper for nemt. De kunne sagtens have været skrevet for mere. De kunne for eksempel være skrevet for ikke at følge politiets anvisninger. Men omvendt, altså... Det er jo bare nogle unge gutter, som laver lidt drengestreger. Nu har de fået en verbal skideball, og det virker tit mindst lige så godt som at give en bud. Jeg gider ikke se dig. Overkører for os igen. Det er fuldstændig tåbeligt. Ja. Var du enig? Ja. Det er godt. Kom godt videre, og så lad være med at køre to på, ikke også? Ja. Det er godt. God aften. Tak. Ja. Hvis han nu bare havde stoppet og havde taget en snak med os, så havde det gået meget, meget, meget mere fredeligt, end det gjorde. Jeg spurgte ham, er du ikke kendt her? Jo, det var han. Hvorfor kørte du så ikke igennem der? Du kunne se, han kunne køre igennem lige der, i stedet for at køre til højre der, hvor han så ikke kunne komme ud igen. Det havde han vundet. Ja, så havde han nemlig vundet. Han var nok rigtig presset. Kim og hans marker er på Flintholm station, hvor en mand bliver ved med at insistere på at køre med metroen, selvom hans månedskort kun gælder i indre by. Jamen, du skal ikke med. Jamen, du skal betale en billet, men det kan du ikke derinde. Nu skal du holde op, ikke også? Du kan jo ikke bare hoppe ind i metroen og sige, jeg tror, jeg kan betale. Nej, jamen, det duer jo ikke dit kort. Okay, men jeg ved ikke, hvor dit kort duer til. Jeg har kontanter, og jeg vil gerne købe en billet. Jamen, så kan du da købe billet derovre. Med svensk kontanter? Det ved jeg ikke, om du kan. Kan du bruge svenske kontanter? Nej, selvfølgelig ikke. Hvad skal jeg gøre for at holde jer herfra? Ja, altså, du kunne for eksempel starte med at åbne en skyld. Bare købe en billet. Ja, med svenske penge, det bruger vi ikke her. Det kan man ikke bruge i Danmark, ja. Så kan du ikke købe en billet, og ergo kan du ikke komme med toget herfra. Du er nødt til at spacere på dine ben, og så stige på Frederiksberg, hvor dit kort det gælder. Sådan er det desværre. Du prøver at undgå at snakke med os, da vi kommer. Du kan udmærket se os, og alligevel så stikker du af der. Og du begynder at gå den vej, og lige pludselig, lige snart vi går, så går du herop igen. Jamen selvfølgelig gør jeg det. Fordi... Hvorfor? Hvorfor går du den vej, når vi kommer? Er det fordi, du ikke har lyst til at tale med os? Jeg har ikke lyst til at tale med ham. Nej, men det var politiet, der kom hen for at få fat i dig. Og du så os, og du kørte rundt i dag. Ja. Jeg snakker med dig lige nu. Ja, men det gjorde du også kun fordi, at min marker løber over og hentede dig derovre. Men du skal ned fra perronen her. Du må ikke være. Du kommer ikke med metroen herfra. Okay. Så du må ned, så væk. Og du skal ikke komme tilbage. En gang mere, du kommer tilbage, så må du på Borups Allé 266 Bælgerøje Politi. Hvor skal jeg? Hvor du skal gå hen? Jamen, du skal gå til Frederiksberg. Jamen, hvor vil du, at du går hen? Ned herfra. Den, okay, det er helt i orden, hvis du går den vej. Bare du går væk herfra. Kvindelig fodgænger er blevet slemt tilrædt i en højresvingsulykke. Allan og Rasmus deltager i politiets opklaring af, hvordan ulykken kunne ske. Hvad så? Kom lidt mere vand, så skylder vi lige det der væk. Ja. Jeg har de der fire vidner. Perfekt. Deroppe. Ja. Men det er, altså, det er jo stort set det samme, de siger alle sammen. Hvor stod hun henne? Lige der. Så hun kom ud her, eller? Lige der. Hun var på vej ud. Men det, jeg står lige og kigger ikke. Den er kun grøn i 9 sekunder. 9 sekunder. Det er heller ikke alverden, vel? Nej. Hvis man Han er født i 16, mand. Hvad er man så? 16 år gammel, så er man... Han er jo 90, mand. 94.
Ah, det er trist. Ja, det er trist, man. Altså, langt, man kan nå at gå på 9 sekunder, hvad? Så altså det fodgængerfelt, som hende og kvinden skal passere, altså fra det øjeblik, hvor den skifter fra rød til grøn, og så til det bliver rødt igen, der går der 9 sekunder. Og det synes vi egentlig ikke er så lang tid i forhold til den længde, som man skal passere. Ja, men jeg vil egentlig godt låne det der målbånd, hvis du har det. Jeg tager lige nogle billeder. Kan du se noget? Ja, der er noget muskel derinde på den lige. Der er grøn for lastbilen samtidig med, at der er grøn for fodgængeren. Det er ret normalt, men det stemmer også godt overens med, at lastbilen altså ikke har kørt frem over rødt lys i forbindelse med det her færdsluheld. Han er ramt med 15-17 km i timen. Okay. Så er det ikke noget, at han ikke kan nå at bremse. Der har været grøn højrebil. Nej. Ligesom man plejer. Jamen, det tror jeg ikke engang, har. Fordi hvis du kigger herover, prøv at se, når den bliver grøn for fodgængeren, så er den kun grøn i 9 sekunder. Ja. Og der kører en personbil bag den her, som siger, at hun kan se, at der er grøn for fodgængeren. Ja. Så der, den har været grøn. Altså, det er helt grøn. Grøn. Der er ikke grøn bil. En uge efter, at færdsuheldet er sket, der bliver vi ringet op af personalet fra hospitalet, der fortæller os, at den her kvinde hun er afgået ved døden, som følge af de skader, hun har fået ved det her færdsuheld.